Kok og Kok imellem. Så skal vi til det igen, og det er med stor glæde fra min side. Glæden over at være i gang med endnu en sæson med den webbaserede køkkenudstyrsbutik GastroTools ved min side gør mig glad og stolt. Det er generøse og rare mennesker, der med ukuelig iværksætterånd og ungdommeligt går på mod forsyner kredsende danskere med lækkert køkkengrej, der gør køkkenchancen lige den tand federe. Så gør lige jer selv den tjeneste og gå ind og kig på GastroTools og shop amok. Jo mere tøjlesløst og grådet du går til værks, jo større er chancerne for, at vi kan blive ved med at høre kokkehistorier her i Kok og Kok imellem. Og det er så episode 4 af sæson 5, for det skal være løgn. Mad fylder jo utrolig meget i folks bevidsthed i disse tider, og dermed også på sendefladerne i aviser, magasiner og i særdeleshed på de sociale medier. Restauranterne viden om kokkenes kreative frembringelse og den årlige Michelin-stjernefordeling er blevet hvermandseje, og noget mange følger intenst. Derfor har jeg, din vært Thomas Rode Andersen, bedst kendt som Rode, tidligere direktør og køkkenchef for Kong Hans Kælder i København, besluttet mig for at blive lidt klogere på mit fag og hvad der driver en ambitiøs kok. Jeg har inviteret nogle af mine kolleger, hvor jeg er nogle af mine allerbedste og ældste venner på en venskabelig sludder om deres liv, karriere og færden som kokke i den allerøverste top af dansk gastronomi. Kok og Kok imellem er et hobbyjournalistisk podcastprojekt, hvor branche og fagkendskab samt tætte personlige relationer spiller ind, når vi skal finde ind til hjertet af dagens kok. En kok, der på en eller anden måde har været med til at drive den gastronomiske scene i Danmark frem til den status, det i dag har i verdenskøkkenet. Ude bag forhænget her i Frank Managements lokaler sidder Nico og syrer han syrer ikke noget som helst. Han sikrer den klokkeklare lyd, til lige med at han indimellem skyder et billede eller to af mig og min gæst undervejs i seancen. Det er såmænd min gode gamle kokkeelev, nuværende køkkenchef Anders Strier Poulsen og hans lille ensemble, der har bidraget med den fine, lille musikalske vignet. And it's a very big cock who sits over for me. I gamle dage ældedes kokkene, og i særdeleshed restauratører, skræmmende hurtigt, og kom således med lynets hast til at ligne overvægtige grosserer, hvilket karambolerer lidt med dagens gæsts fremtoning. For overfor mig sidder der noget, der umiddelbart ikke fører tankerne hen på en moden restauratør, med flere restauranter og en del år på bagen i den seriøse del af aarhusiansk gastronomi. Ja, vi har fået en jyde i studiet, som rent faktisk ikke bor i København. Han har dog boet her. Han driver sammen med hans hustru en bistro med en bib gourmand og en gourmet-restaurant med en Michelin-stjerne, og det har de faktisk været i gang med siden 2016, tror jeg. 15-16 stykker. Ja, altså vi åbnede 5. Ja, men det er cirka... Nej, det var jo stjernen. Ja, 15. Ja, så jeg er ikke helt beskid på den. Manden, der sidder bag mikrofonen over for mig, minder mere om en lemmedaskende hipster, og også helt korrekt uniformeret og kropsudsmykket som en sådan. Manden ser fuldstændig ud, som da han begyndte at dukke frem i de gastronomiske medier som Smag og Behag og Gastro, for efterhånden mange år siden, og han har lige bedyret, at han var faktisk den første, der havde flotte tatoveringer ned ad armen. Når han om lidt vil oplade sin røst og lukke os ind i hans kokkeliv, så kommer der vist heller ikke til at have nogen tvivl om, at hans geografiske ophav. René Mammen, som er dagens gæst, er så ærkeøstjysk, at det driver ned ad væggene, og men hans mad snilt kunne begå sig blandt toppen af poppen i hovedstaden. René er vel sagtens hvis ikke en af de første blandt pionererne, der bød aarhusianerne på ny nordisk køkken i det jyske. Da han så tidligere som i 2005 røg tilbage til Smilets by efter et par år har snuset lidt til de nye og spændende tanker, der prægede billedet på de nye københavnske toprestauranter. Selvom René giver udtryk for, at hans køkken er dogmefrit og blot placeret på årstidens lokale råvarer, virker det i min optik lidt som om det altid har været mere fokus på lidt mere end blot det. Men må ikke vi høre nærmere om Renés syns på den sag, når vi de næste 2 timer skal ind under skovmandsskjorten og se, om vi kan finde frem til Renés bankende aarhusianske kokkehjerte. Kan vi det? Det håber jeg da. Det kunne da være fedt. Velkommen til. Mange tak, Thomas. Tak fordi jeg måtte komme. Vi har prøvet at tage tilløb til det her et par gange. Nu lykkes det. Ja. Og du måtte jo faktisk, fordi det er jo blevet lidt et Københavner-projekt desværre. Det var faktisk ikke rigtig meningen, men det første sæsoner var jo lavet under corona, og der kunne jeg ligesom ikke rigtig komme nogen steder hen. Og så da jeg skulle til at rejse ud i det ganske land, så fandt vi ud af, at det her studie rent faktisk kunne bruges til formålet. Og så har vi jo gjort det, kan man sige, og taget dem samtidig med, at der også har været lidt corona. Men for nylig, der vil jeg jo tage til Jylland og lave en 2 dage derovre for at lave en masse, faktisk 2 episoder, mens jeg var afsted. Men der var alle køkkencheferne kraftedeme til på skiferie, inklusive dig. Og så måtte vi jo tage andre midler i brug. Så nu har jeg hævet dig til hovedstaden.
Det er også dejligt. Jeg elsker at komme til hovedstaden, så det er skønt. Fedt. Ja. Hvornår og hvordan fandt den unge René Mammen ud af, at han skulle være kok? Puha. Jamen, jeg fandt ud af, at jeg skulle være kok ved sådan lidt et tilfælde. Jamen, det er der mange, der har den historie. Jeg var meget, meget skoletræt. Sjovt nok. Og så startede jeg havde et opvaskejob på Norsminde Kro. Og så kan jeg huske, en sommer kommer køkkenchefen, som jeg spillede lidt fodbold med, han hed Arnold, kom han og siger til mig, at vi er mega travlt, kan du ikke komme ud og køre børneretterne? Jo, siger jeg så, og det, jeg flyver ud og går i gang i frityregryder, og hvad der nu ellers var. Der var 3 retter på børnemenuen. Fiskfilet med pomfrit, pølser med pomfrit, og bare pomfrit. Ja, det ved jeg ikke. 2,5 ret, ikke? Det kunne jeg lige klare. Så det stod jeg og kørte det, og synes egentlig, altså jeg interesserede mig overhovedet ikke for mad. Som i slet ikke. Og det gik meget godt. Jeg var i hvert fald sådan, jeg kunne i hvert fald finde ud af det. Og der, jeg får lov og jeg bliver egentlig rykket fra opvasken, så derud. Og kører egentlig bare kun børneretter derfra det tidspunkt. Og jeg havde sådan en idé om, at jeg vidste i hvert fald godt, at jeg ikke skulle gå i skole mere sådan lige nu. Og det var jo 9. klasse. Og tænkte også, at jeg ville egentlig være... Jeg havde sådan en idé om, at jeg ville være post. Fordi ja, det er så åndssvagt. Men det okay, du interesserer dig jo sindssygt meget for biler, så du faktisk... Var det postbilen? Den gule Postman Bærbil, der tændte mig. 4. Ja, nej... men det, jeg tror bare, det er udbundet i, at der skulle man i hvert fald ikke gå med i skole. Og det, jeg var færdig med skolen. Men så kunne jeg godt mærke, at det var måske federe at blive kok, fordi så kunne jeg da mindst stå indenfor. Og du ved, vi havde det så sjovt, og sådan, jeg synes virkelig, det var fedt. Og så spurgte jeg, om jeg måtte få en læreplads, og det sagde de, det må du gerne. Så skulle jeg lige på grundforløb, og så tog jeg det. Jeg var under 18, så der skal jeg så huske i stedet, fordi jeg ved ikke, om det var et halvt år. Jeg skulle i hvert fald gå et år. Og jeg gik jo så på den der skole, og det var vældig fint, og jeg tror, der var mange, der var ind på den der, altså det er der på det der grundforløb. Altså det er sådan et sted, hvor man får prøvet ting af. Og der er måske mange, der ikke sådan er så passionerede, og ikke rigtig ved, hvad de vil. Og sådan, man kan sige, niveauet er i hvert fald ikke sådan voldsomt højt, og det, altså jeg bidrog heller ikke til at højne det må jeg så også sige. Så du blev ikke fanget af det der, eller hvad? Altså på skolen? Nej, ikke sådan rigtigt. Altså der synes jeg også, altså det var også nogle fede gutter, der gik der. Så synes jeg bare, det var sjovt. Altså sådan, det tændte mig overhovedet ikke, eller overhovedet ikke, men det er jo ikke sådan, fordi jeg sådan gik og tænkte... eller læste en kogebog, eller gjorde mig sådan specielt umage. Det er meget godt, for jeg startede også som opvasker, og da jeg så tænker så går jeg og lærer som kok, og det vil jeg gerne, og det er fint. Men der gik jeg på FG, som svarer til det, du havde der, ikke? Og der synes jeg jo, det der efter at gå i folkeskolen, og de voksne bandede og fortalte røverhistorier. Ja, lige præcis. Jeg synes, det var mega fedt. Altså, jeg fandt ud af, okay, det der, det er jo pissefedt, det her. Ja, men sådan er du ikke. Nej, egentlig ikke. Jeg synes også, vi havde alt for meget, alt muligt andet fag. Altså naturfag og alt sådan noget skrammel, som jeg ikke synes var så fedt. Nå, men så kommer jeg så tilbage på og starter sådan rigtig ud i virksomheden i Norsminde her. Og dengang, det var sådan en skør butik, hvor der var rigtig mange selskaber. Altså i rigtig mange selskaber. Og der var plads til 200 alkartegæster sådan på en god aften. Og vi var 2 kokke og 2 elever, der indgik i vagtplan. Så altså man fik sådan vi fik røvfuld af hver dag. Altså sådan blev tørret hen ad gulvet hver dag. Hver eneste dag. Og det synes jeg bare var fedt. Altså jo mere travlt vi havde, fedt, synes jeg bare det var. Men det var sådan et skørt sted, fordi jeg tror egentlig ikke sådan... Altså det var ikke sådan, fordi... Altså vi var hurtige til at bakke op, fordi der var rigtig meget, der bare var en pose, ikke? Altså, og så bakkede vi jo sådan alting op. Ikke ligesom... Jamen det kender du jo med opbakning, men i dag der er jo meget sådan, at så bakker man... Der er rigtig mange ting, man bakker op hver dag, for det er friskt, og det er lækkert og alt det her. Det gjorde vi ikke. Altså vi bakkede bare op til fryseren. Altså i vildskab. Så man kan sige, maden var Hvad var det? Var det fiskefiléer, der blev paneret? Ja, lige præcis. Og ål. Hver tirsdag kom der 100 kilo ål. Og så kan jeg bare huske, og de var bare spillelevende. Og så stod jeg derude, det var så min chance, det var yngste eleven, der tog den. Hvor mange gange har jeg haft ål på menuen på Substans? Aldrig. Men, og det tog hele dagen. Altså fra man mødte til man gik hjem. Altså ind til service. Det tog hele dagen. Pæn slime i poter, man har fået. Ja, men helt sindssygt. Og så panerede vi dem, og så frøs vi dem. Og så var det egentlig bare sådan, det var. Men så kommer der sådan et tidspunkt, hvor man skal prøve at på skole første gang. Det foregik i Silkeborg, der var jeg ikke. Der var ikke skole i Aarhus dengang, i det herrens år. Og så kan jeg bare sådan huske, at jeg kom på skole første gang. Og jeg synes egentlig sådan selv, at jeg var en god kokelev. Altså jeg fik meget ros, jeg var hurtig og sådan. Altså jeg var god, jeg ved ikke, om jeg var god. Ja, det var jeg nok ikke. Jeg var nok elendig, men service og sådan noget klarede jeg meget godt. Og jeg fik egentlig meget ros. Så jeg havde en sådan idé om, at jeg var en god kokelev. Og så kan jeg bare huske, så kommer jeg på skole der,
Og så kommer jeg i klasse med en fra altså Prins Ferdinand, dengang der var noget, der hed det, ikke? Ja. Gammelby. Ja, lige præcis. Og en fra Dyfine, og altså sådan kokkeelever fra Aarhus, ikke? Og jeg kan huske første dag, vi skulle lave sådan, så møder man jo op, og man får at vide, at vi skal lave en kreativ ret til et par personer, eller bare en, eller whatever det var. Jeg kan ikke huske det. Jeg lavede så et eller andet håbløst, som jeg heller ikke kan huske. Det skulle jeg nok have lavet, for det jeg vidste, men sådan man gjorde. Men jeg kan bare huske, at jeg går bare hjem med den der tanke, og jeg tænker bare sådan, det er bare løgn. Altså, hold kæft, hvor er de bare gode, mand. Altså, og det her sådan, det ved jeg ikke. Hvad lavede du? Må du huske? Ja, jeg kan godt huske det. Jeg lavede et stykke stikkylling, og så kogte jeg pasta ved siden af, og så reducerede jeg noget fløde, og så dengang det var sådan reduceret godt ned, så puttede jeg citron i, og hakkede pulver, og så skældte det. Og så afleverede det. Altså sådan helt. Det er jo stadigvæk en anden form for ret. Altså, jeg kan huske, der var en, der hed Hartvig, der stod i lærer et eller andet, jeg gik i skole med, så skulle lave kreativ ret, der var havtask, ikke? Og folk gik i gang med fars og piquer og medaljoner, der var grillet, ikke? Hartvig, han lavede lapskovs. Nej, havtasken? Ja, og jeg tænker, altså kartofler, det der kunne godt blive lækkert, ikke? Men man ved bare, altså... Den har fået nok, den fisk der. Lapskovs, det går ud på at koge ting i smadder, og så rører det rundt med noget smør, og så purler til, ikke? Nå. Det synes jeg nu lyder lækkere, end det jeg lavede. Nej, det ved jeg ikke. Men det har nok også fået for meget. Men så hvor med alting er, så... jeg har aldrig sådan... det ved jeg ikke. Jeg har aldrig prøvet sådan at være den dårligste til noget, tror jeg. Altså ud af vi var vel 30 mennesker. Det har jeg aldrig prøvet før, at være 30 mennesker samlet, og så være den dårligste til, uanset hvilken... du var den dårligste? Der synes du, var den dårligste? Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Og så tænker jeg, det skal dele med løgn. Og så kørte jeg direkte op i boghandlen og købte en kogebog, og ja, så begyndte jeg at gøre mig umage. Så det fede ved at være i lærer, der hvor jeg var, det var, at vi havde sindssygt travlt om sommeren, men om vinteren, der havde vi ikke en dyt at lave. Så der købte man sådan nogle delevagter, så man mødte klokken 9 til 14, og så gik man hjem, og så kunne man så møde igen klokken 17. Og jeg gik jo aldrig hjem, for jeg boede lidt langt væk, eller jeg boede sådan noget 15 km væk, så jeg kørte jo aldrig hjem, ikke? Blev der bare. Men det gjorde så også, at der var ikke rigtig nogen, der, altså, hvis jeg ville have lyst til at sige, jamen, jeg i dag kunne godt tænke mig at bare lave is. Ikke fordi vi havde det ikke på menuen, fordi det købte vi jo færdigt. Men hvis jeg gerne ville lære at legere, så havde jeg bare sådan en helt krogkøkken for mig selv. Så gik man der enten en eller to elever, og så kom kokken jo tilbage klokken 17. Og så havde vi måske bare kage, eller lavet is, eller hvad vi nu ville. Ja. Så på den måde var det meget fedt, og så havde man egentlig, det gav sådan lidt et vindue til at dygtiggøre sig selv på de der ting. Men du kunne ikke bruge det på kronen? Altså det var ikke sådan, at så lavede du en forret, der var på, som var lækker, eller noget? Nej, i år til sidst fik vi faktisk ret meget lov til det, kan jeg huske. Fordi der var sådan et kæmpe menukort, vi havde 16 hovedretter på. 4 forskellige bøffer. Rosmarinbøf, peberbøf, fransk bøf. Klassisk. Altså, og lammekoteletter, og 2 forskellige rødspætter, der var hele, altså alt muligt, ikke? Og så udover det, så havde man så også en lørdags et eller andet menu, og så havde man søndagsmiddagen, og vi havde alt muligt skørt. Men til sidst, så havde vi sådan en 3-retters menu, hvor der var det faktisk tit eleverne, der sådan fik lov at lave den, og det tror jeg, at det kom så nok mest af, at de udlærte nok i princippet ikke rigtig gad. Altså. Eller kunne. Ja, de tror nok egentlig, de var dygtige nok, hvis det var. Men det var bare, man var bare enormt begrænset af, at det der med, man har gjort det på den her måde så længe, altså at man sådan panik bakker op, ikke? Altså det er næsten, det er meget mere besværligt at få 100 kilo hjem, og så få dem frosset og sådan noget. Så når de skal køre, så skal de ud og tørre op og ind i ovnen og ting. Så det bliver sådan noget panik noget. Så, men det var mega fedt, og så det kan jeg huske, at det husker jeg virkelig som værende fedt. At så vi var 3 elever på det tidspunkt, og så fik vi lov at bakke op og lave menuen, og køre det selv tit også. Og sådan. Ja. Det var super fedt. Ja, det var sgu fedt. Altså, ja. Og fordi man måske kunne begynde at se lidt mere, altså det mere perspektiv i det, hvad fanden egentlig skulle blive til det her. Ja, helt sikkert. Og så bare det der med sådan at få lov at gøre sig umage, synes jeg var super duper. Og så blev man bare ret hurtigt bedre. Altså når man øver sig noget, så bliver man bedre. Og så kom jeg på skole næste gang, og så var jeg ikke den dårligste længere. Og måske den anden dårligste. Ej, det ved jeg ikke, men ja. Jeg gik på skole med en fra Nordsminde Kro, der stod lærer der. Nå. Vi kaldte hende Pia Pisrand, fordi hun simpelthen var så god til at drikke øl. Er det rigtigt? Ja. Jamen, Pia ved jeg godt med mig. Jamen, hun hed ikke Pia. Nå, okay. Nå, der var vi kaldte hende bare Pia Pisrand. Pia Pisrand alligevel. Ja. Okay. Hold da ferie. Det var dengang, man kunne den slags. Nej, det må man ikke mere. Nej, det må man ikke mere. Nej. Det skal man heller ikke. Nej, det skal man ikke. Ja, og så bliver jeg egentlig udlært dernede fra kronen, og som kok, og så vidste jeg egentlig ikke sådan lige, hvad jeg skulle. Jeg vidste, at
at jeg gerne ville noget mere. Jeg vidste bare ikke lige hvad. Så tog jeg først et kokkejob inde på en café inde i Aarhus. Mest fordi, at jeg var lidt bagud på finanserne. Og så fik jeg lov at arbejde som udlært lige nogle måneder på Café Viggo, sådan en totalt gammel institution i Aarhus, hvor der kørte vi bare... Ja, fuldstændig. Men der fik man også rimelig meget røvfuld. Der kan du godt betale sig at være hurtigt sådan et sted der. Men det var skide sjovt. Der var jeg ikke ret længe. 3-4 måneder eller sådan noget lignende. Og så har jeg egentlig altid, eller i min sidste del af læretiden, der havde jeg sådan tænkt, at det kunne være meget fedt på et tidspunkt at starte sin egen restaurant. Og selv få lov at bestemme. Og jeg var jo egentlig ikke ret gammel. Jeg startede i lære som 16 år og sådan noget, så jeg var jo nærmest kun 20, da jeg blev udlært. Så jeg synes også sådan, jeg havde god tid. Og så ender det faktisk med, at jeg søger en læreplads på lidt også en krog uden for Aarhus, på Mellingkro hedder det, ved Tina og Rico, som havde den på det tidspunkt. Og der, de havde faktisk rigtig fine CV'er begge to. Rico havde været restaurantchef gennem en årrække ved Lars Kølsbæk på Novelle, og Tina havde været sammen med Cunningham i Tivoli, og også sammen med Cunningham. Nej, det var sgu før. Cunningham på Sølvrød har det været jo, egentlig. Ja, det må være Sølvrød, ja, eller det kunne også være Form B. Altså det... Nej, det var Sølvrød, når du siger det. Og så hed det Bell Terrasse i Tivoli, eller det er sådan noget. Nå, og de er i hvert fald dygtige, meget, meget, meget dygtige til at lave mad. Rico var altså sommelier og pissedygtig. Og så fik jeg så læreplads der, og det var sådan, der var de sådan, jeg ved ikke, de var jo ikke nystartet, men det var sådan... Som tjener, skal vi lige sige. Ja, det er som tjener. Ja. Og der var det sådan et sted, altså det havde virkelig godt ry, og kørt sådan 5-retters menuer, og lavet altså sådan temaaftener og ting og sager. Så det var sådan lidt noget andet, der jeg kom fra. Og det var sådan, altså det var virkelig en øjenåbner for mig, at komme derhen. Der var sådan en helt anden holdfølelse, at altså det der med, at alle ligesom møder ind for, altså af den samme grund. Man møder ind fordi, at man gerne vil gøre nogle gæster glade. Ja. Det har ikke sådan lige været, og det skal vi hjælpe hinanden med. Der hvor jeg stod i lære, der gik jo meget sådan sport i, at tjenerne var åndssvage, og tjenerne synes vi var åndssvage, og man stod bare hammert på klokken, mens maden stod og blev kold, ikke? Altså, jo. Helt idiotisk. Fuldstændig. Men det var ligesom sådan, kulturen var der. Altså, så er det også svært som 20-årig at sige, og jeg synes, det er en dårlig idé. Så det var virkelig, det var super fedt for mig, det der, og jeg elskede bare at gå på arbejde, og du ved, vi havde sindssygt travlt også. Det var virkelig en god forretning, og fyldt i alkarten altid, og fyldt i selskaberne, og det blev sådan mega, så bliver man sådan, det gode ved de der steder, det er jo, at det er sådan relativt små steder, at man får bare lov til rigtig meget, fordi at man er et lille hold. Så jeg lavede jo alt muligt, alt fra, jamen hvis der mangler en opredning på værelse 4, jamen, så gør jeg det, og så tjekker man nogle værelser ind, og man kører lidt morgenmad den ene dag, og står og laver natmad til brylluppet ugen efter, og kører service i restauranten, og så det er sådan, det ved jeg ikke. Jeg tror, det er meget sundt, det der med, at man prøver lidt af det. Det er jo super sundt, men det er jo også, det er jo, altså man kan sige, det er jo kun sundt, hvis man er stærk nok til det, ikke? Altså, fordi dengang, der blev lige givet lidt på gashåndtaget, ikke? At man fik jo lov til at... Ja, du tosser, mand. Og gav jo lige en lillefinger, ikke? Så den napsede det lige hele armen, ikke? Og det er jo også fedt, hvis man ligesom kan blive ved med lige at sige... Altså, man ligesom selv synes, man er on top of the situation, og siger, det er fint nok, det vil jeg gerne. Det er okay, de gør det, fordi det vil jeg gerne. Altså, jeg kan mærke, at jeg får noget ud af det, bliver bedre. Sådan har jeg i hvert fald haft det. Jeg har også lavet alle mulige ting. Ja, lige præcis. Altså, og det tror jeg egentlig, altså... også fordi... Det var ikke sådan, jeg følte jo aldrig sådan, hvis jeg så skulle lukke et selskab, eller hvad jeg nu skulle, eller altså noget, der måske kunne sådan betegnes som lidt en sur chance, så var der jo altid en af cheferne med. Så det var ikke bare sådan, at jeg følte jo ikke sådan, at jeg bare var ham der, den åndssvage elev, som bare blev sat til lorten, som trak det kortstrå. Det var mega fedt. Det var sådan, jeg følte virkelig sådan en del af sammenholdet der. Og det var så Rico, der var min, skal man sige, chef. Og han er jo sommelier, og gik sindssygt meget op i min uddannelse. Det havde han heller ikke lige prøvet for. Altså, jeg fik jo bare vinopgaver, og var med til smagninger, og han sendte mig på noget vinskole i Sønderjylland, og altså sådan, det var virkelig, virkelig fedt. Altså, der blev bare taget mega hånd om det der. Dine kokkeambitioner var sådan lidt lunkende på det tidspunkt der, altså inden... Ja, det tror jeg. Altså, jeg vidste jo godt, at jeg ville et eller andet, men jeg vidste bare ikke lige helt hvad. Jeg vidste godt, at jeg ville have en restaurant selv på et tidspunkt. Og så... Men hvordan er det, har jeg ikke sådan tænkt mere over. Og derfor tænkte du begge uddannelser? Ja, lige præcis. Okay. Også fordi, at jeg tænkte, at der var jo også en eller anden idé i, at jeg kunne godt se der som 20-årig på Norsminde Kro, at hvor svært det var. Altså det der med, at der var dengang var der bare 2 sider tit, ikke? Altså, der var tjenersiden, så var der kokkesiden.
Og der tænker jeg, hvis man nu ligesom fik en lille smule forståelse for det, og ligesom prøvede at arbejde ind i det, så kunne det godt ske, at det ville blive lidt nemmere, hvis man selv skulle stå med den der en dag. Vi kan også tage den op senere, vi kan også tage den nu, men den er jo meget sjov, den der, fordi det er jo, så var det jo også, da jeg stod der, jeg har også haft mange, altså, det er jo sådan noget, man har arbejdet med, og det er faktisk mit indtryk, at der er sket rigtig meget de senere år, den der med kokke mod tjener, og tjener mod kokker og rundt. Men havde du allerede på daværende tidspunkt, havde du gjort dig tanker om, at der var noget mystisk i det, et modsætningsforhold i det? Ja, jeg kan da huske, at jeg tænkte over sådan, at det var jo ikke sådan, altså jeg har altid haft arbejds og jobs på alt, jeg lavede alt muligt, også på kontor og ting og sager. Jeg husker sådan, at jeg stusser over, at det er underligt, at det er en arbejdsplads med voksne mennesker, som taler til hinanden på den måde, og som ikke kan enes om noget, der egentlig er en fælles opgave, ikke? Og som skal arbejde meget, meget tæt sammen, ikke? Jamen helt vildt. Ja. Og jeg kan også bare huske, at det der med, altså alt, hvad vi sådan, alle konfrontationer, det var jo, det var jo på grund af dårlig kommunikation. Og det var hele tiden, og det var hver dag. Og det kan jeg bare huske, jeg synes, det var håbløst. Jeg er ikke så god til sådan noget der, altså jeg kan godt lide, når folk er glade. Så det der med, at man sådan går hjem med lidt ondt i maven over, at der er en eller anden... Fordi der, mange af de der tjener, det var jo også sådan nogle unge piger og sådan noget, som var på alder med mig, og køkkenchefen var jo bare... Jeg har jo aldrig selv været sådan en råbefyr, men køkkenchefen var jo mega efter dem, ikke? Og det er jo, det bunder jo ens egen inkompetence, vil jeg ikke sige. Du må ikke på folk, der råber. Nej. Dem skal vi ikke udskille. Nej. Og udskamme. Nej, det gør jeg bestemt. Det er ikke det, jeg siger. Men kan du lige... nu er det meget sjovt, når vi lige snakker om det, og det er jo ikke sjovt mere, men altså... Har du lige en enkelt røver eller to om, hvad man kunne finde på at gøre ved de der tjenere, altså for at gøre det endnu værre? Ja, er du sindssyg. Jamen, det var færdigt. Det var bare nederne var dem, tror jeg. Men jeg kan godt huske, at der både blev kastet med pander og sådan de klassiske ting. Ja. Men også at sådan... Jeg kan også huske, hvis det var, at man sådan havde... Vi kunne godt bare gemme på bongerne, ikke? Og så kørte man bare hele lortet på én gang. Ja. Og så flød det bare over, ikke? Og så fik man jo bare besked på, at nu bærer jeg bare ud i buffeten, som det hed. Og så fyldte vi jo bare den, og der stod de jo med deres vin og med deres sager og ting. Så fyldte man jo bare det med mad i en stor pærevælling, ikke? Og alle fik jo, godt nok alle fik de samme garniturer nærmest, fordi det var jo en sovseskål og en kartoffelskål og ting og sager. Det var jo bare en stor blande, så kunne de bare lære det. Så kunne de bare lære det, og så lignede det jo dem, der var inkompetent, ikke? Og så kunne de jo så give det til et forkert bord, og så kunne det så komme tilbage igen, og så kunne vi få lov at lave det om. Så det var en rimelig kortsigtet løsning. Ja, og så var der jo også nogle gange, at tallerkenerne blev lige varme nok og sådan noget, ikke? Så kunne man skælde ud over det. Og den er sgu aldrig lavet. Det er alligevel legemsbeskadelse. Med legemsbeskadelse selvfølgelig. Den er nederen. Og jeg er mere sådan, hvor man sådan, du ved, lige anrette en død mus med de samme garniturer som det andet, ikke? Og så sætte den ind med klokken på, ikke? Så de ikke kunne se det. Nej, har du gjort det? Ja, eller sprøjt, du ved, hvor man lavede sådan en hundelort i kartoffelmos med sovskulør i. Og så lige sprøjte den op på tallerkenen lige af penslen med olie, og så lige lagde sådan et stykke papir, du ved. Så, nej, kom den helt ind, sagde restauranten? Ja, der var lige et par gange. Altså ikke musen, men hundelort, der gjorde det, ikke? Altså, eller en karklud, der bare lå der. Nej, jeg var med til at panere en karklud og stege den som snitsel til personalet en gang. Og så klokker på, ikke? Og så fandt det først ud, når de stod derinde. Nej. Det var ret sjovt. Not your finest hour, Thomas Rode. Jeg synes, det var meget kreativt. Ja, bestemt. Det var indsigtsfuldt, at du allerede... Fordi det kunne jeg sgu ikke se der. Jo, selvfølgelig kan man nok forstå det. Men det der, altså man kan modarbejde hinanden så hårdt. Altså, det er jo helt sygt, altså. Ja, virkelig. Og det eneste offer, der er, det er den gæst, der sidder på talen. Ja, lige præcis. Ja. Det er så dumt. Altså. Ja, så får alle bare en dårlig dag. Altså, vi gav jo aldrig en høj femmer, så fucking god service. Helt seriøst, det gør vi aldrig. Nej. Så åndssvagt, ikke? Det er bare idioter. Ja, alle var bare idioter. Ja, så det var hvad fanden lavede jeg så efter det? Jamen, så bliver jeg så udlært som tjener der. Og der har jeg sådan virkelig fået smag for at ville noget mere, og gerne noget højere niveau noget. Kokke-tjener side? Jamen, kok, jeg synes, det var fedt at være tjener også, men jeg vil rigtig gerne til at lave noget mad igen. Og så på det tidspunkt har jeg mødt min kæreste, nu hustru, Louise. Hun arbejdede som sådan en reservetjener på Malling Kro i weekenderne. Og så fandt vi sammen. Det var dejligt. Og vi flyttede så til København, fordi hun ville gerne være politimand. Kan vi det? Og jeg skal jo så se, om jeg kan finde et job herovre. Og der
siger så til Rico, der har kronen, der siger, hvad fanden, jeg kender ikke nogen i København, hvad gør jeg lige der? Hvad gør man lige? Jamen, han kunne prøve at skrive til Lars Kølsbæk, der han har Mephisto i Aarhus, og han skriver til Lars, og Lars siger, jamen, der er en af hans gamle elever, som er blevet restaurantchef på et eller andet nyt sted ude på Christianshavn. Han vidste ikke rigtigt, hvad det var. Nå. Men jeg fik så et nummer. Og jeg ringer til en fyr, og det er så Lav, der tager telefonen. Hvis jeg vil lige gå tilbage, Lars Kyllesbæk var køkkenchef på en gammel Københavner-legende, og drev en restaurant der for et par, der hed de Tolstrup, eller det er også lige meget. Men han drev en restaurant, der hed Novelle, som havde Michelin-stjernen i mange år. Ja, helt, og sådan helt sindssygt. Jeg var faktisk lige til fest med ham i lørdags, hvor vi kom til at snakke om, hvor han fortalte, dengang de fik stjernen, der var der sådan en 5x5 centimeters rubrik i Børsen. Ja. Det var den opmærksomhed, der var med Michelin-stjernen dengang. Okay. Var det sindssygt, det er i forhold til det cirkus, vi har nu. Det han er en vild kok, skal man lige huske på. Ja, og dygtig på fisk, og han er en god fyr. Altså, ja. Men han får så hugget mig op med Lav, og vi kører over en dag, og jeg skal så have en samtale med Lav. Han var så ikke, jeg ved ikke hvorfor, men Lav var der ikke, men så der var restaurantchefen, og så det hed Noma, og jeg havde aldrig hørt om det, altså som jeg aldrig nogensinde. Og det her, det er jo så i 2003. Ja. Så de har heller ikke været i gang ret lang tid. Et år? Ja, sådan noget. Og jeg får jobbet og får at vide, at der har ambitioner, og det bliver hårdt arbejde, som jeg tænker, det er jo totalt indstillet på. Og så var jeg der jeg var der faktisk ikke så længe, et halvt år, tror jeg, på gulvet. Og jeg synes, det var endnu mere en omvæltning, altså selvom at det der med, at man kom fra noget, man synes var sådan højt niveau, og jeg synes egentlig, vi gjorde det godt i Jylland, og det synes jeg stadigvæk. Men det var virkelig en omvæltning. På den gang var der både à la carte og 2 menuer, og vinmenuer, og en af hver, ikke? Men super fedt at være med til, og jeg havde det godt der. Jeg var rigtig glad for at være der. Og det må så være helt i starten? Ja, fuldstændig i starten. Søren Ledet stod på... Søren Ledet var hovedret, køkkenchef. Ja. Så jeg kan huske, at René stod på forret og sådan noget, så havde Søren... det må have været vilde tider. Ja, det var det også, og der var fart på. Altså, der blev også råbt en lille smule i ny og næ. Men ikke så meget kokke-tjener imellem? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Tænker, fordi René er jo også tjener. Ja. Jeg tænker så, at det kan godt være, at han hisser lidt op over for kokkene, men jeg tænker, at han måske havde lidt længere lunde i forhold til servering, fordi han ved... Altså... Ja, det tror jeg måske, du har ret i. Ja. Det tror jeg, du har ret i. Og der... så efter, mens jeg er der, så... det var dengang... der var der en køkkenchef, der hed Tim Funder, som ligesom havde fået mig ind, og ham havde det mega... køkkenchef, restaurantchef. Ham havde det mega godt sammen med. Og så en aften var vi over at spise på Ensemble, og så snakker vi med dem, og jeg synes bare, jeg havde bare en fremragende aften. Det var virkelig godt. Og det var Ensemble i Tordenskjoldsgade i den første konstellation? Ja, lige præcis. Ja. Så Dan Rau på gulvet, og Jens og Mikkel i køkkenet, og Morten Skov i køkkenet faktisk. Ja. Og så falder jeg sådan lidt i snak med dem, og du ved, dagen efter, jeg drikke en kop kaffe med Morten dernede fra. Og så siger han, vi mangler egentlig også en tjener, og, sådan, og de havde en stjerne, og det trak jo også lidt. Så det ender med, at jeg så får sagt op på Noma, og kommer godt derfra, synes jeg. Eller det gør jeg. Og starter så på Ensemble sammen med Jens og Mikkel, som var egentlig... selvom at det var jo 2 restauranter sådan af samme kaliber på en eller anden måde, ikke? Altså mega dygtige folk og cirka samme... Altså Ensemble var kvadratmetermæssigt mindre, men vi kunne måske have næsten lige så mange gæster. Så var det var også igen noget helt andet. Der var ikke nogen bonger og sådan noget. Altså jeg kan huske, at det var sådan lidt... Altså, hvordan fanden kan vi service? Sådan uden bonger. Og Mikkel, han sagde bare sådan, jamen altså, vi ved jo, de skal jo alle sammen have det samme. Ja, men du ved, jamen, så det husker jeg bare. Nå, okay, super. Og så fik jeg at vide, at jeg bare skulle kigge på, hvad for et glas, der stod på til vinmenuen, så vidste jeg, hvad de så skulle have efter det, ikke? Hvornår jeg skulle kalde mig. Og det man måske lige skulle sige, at det var jo, at Ensemble var jo et lille fint projekt, som var Mikkel og Jens, der kom fra kommandanten. Jeg kan sgu ikke huske, hvordan han kom fra. Sommelier? Ja, det var i hvert fald udlært på sommelier. Ja. Og de åbnede en lille restaurant derovre, og lavede den nærmest mere eller mindre selv, ikke? Og fik jo i løbet af fucking no time 2 stjerner. Altså først fik de jo selvfølgelig 1, ikke? Det er klart. Ja. Og så fik de 1 mere. Det var bygget op om Ensemble, altså det var jo Jens og Mikkels projekt sammen, og bygget op om en 5-retters menu,
som jo kostede... 5,55. Nej, 55, da jeg startede. Ja, det gjorde den. Det er rigtig 550 kroner for 5 retter. Og så havde de jo et psykopat-vinkort. Altså, jamen, helt sindssygt. Helt sindssygt vinkort til sindssyge priser, ikke? Altså. Jo, og vinmenuen kostede også 550. Altså, det koster 1.100 kroner at spise der. Ja. Det er jo, når man tænker på det, og jeg kan huske, altså, vi havde jo Chateau Yquem på vinmenu og sådan nogle ting. Altså, alt sådan noget skørt noget. Jeg ved slet ikke, hvordan det kunne hænge sammen. Men, Salon 82 til aperitif, ikke? Altså. Jo, 90 også på et tidspunkt på Magnum. Det var, nice. Det var gode tider. Det var fedt at drikke vin efter service derinde. Ja. Og så det var sådan, igen, der var det sådan en helt anden måde at arbejde på. Og der var ikke, jeg vil ikke sige, der var, altså, det var ikke sådan en kæft retning heller, men alligevel, jamen, du kender jo Mikkel, så du ved. Lidt alligevel. Ja, han ved også godt, hvordan han vil have det, ikke? Og det gør Jens i den grad også. Ja. Så jeg kan huske min allerførste service, hvor Mikkel, han tager mig sådan lidt til side, inden vi starter, sådan, så siger han, bare så du ved det, så når du kalder maden, så kommer den. Ja, jamen, det er med på, siger jeg sådan. Jamen, altså, den kommer hurtigt, så du skal være klar. Ja tak, siger jeg. Og vi vil starte service, og så kan jeg lige tydeligt huske, at jeg kommer gående ud gennem det der lille bitte køkken, inden fra et vinduesbord, som tror hed bord 4. Kommer gående ud, og der har lige ryddet. Nu siger jeg forgrætterin. Det var det nok saltet for gram af æbler eller andet. Halløj. Den er lige ryddet. Og så på vej ud, så kalder jeg så næste ret, som var grillet hummer. Og så går jeg ud ned i opvasken, det ved du selv, der er 12 meter, tilbage igen. Og da jeg går tilbage igen, der siger han, værsgo. Og der er hverken dækket op eller skænket eller noget som helst. Altså, du ved. Mikkel, han var så... Jeg har aldrig arbejdet sammen med en kok, der er så meget foran altid. Altså, det var så sindssygt. Jamen, det er fordi, han er så fokuseret. Han er sindssygt fokuseret. Så dygtig. Altså, jeg kan også huske, altså, der til sidst, hvor vi så havde fået 2 stjerner, nogle af de sidste aftener, vi havde, hvor der var så meget run på, altså fordi de havde også annonceret, at de ville lukke og sådan noget på et tidspunkt, ikke? Så vi havde så travlt altid. Ja, de fik jo 2 stjerner, og så annoncerede de nærmest mere eller mindre, så vidt jeg husker det. Jeg tror, det var ugen efter, at vi fik det at vide som personale. Det var helt sindssygt. Men der kan jeg også huske, at sådan flere aftener, hvor så har vi så mig på gulvet, og Dan på gulvet, og nogle gange også Jens på gulvet, sådan lige til at sætte i gang, ikke? Og så et par tjenerelever. Så Mikkel var nogle gange helt alene i køkkenet, eller så måske bare sammen med Morten. Indsæt, og så kunne det godt ske, at han skulle til at bruge en lille smule hjælp til at anrette, når vi nåede til hovedretterne. Ellers så kørte han bare det hele selv. Og så, du ved det jo selv, så stod han bare og stikte duer på panden. Altså. Ja, ikke noget med... Nej, overhovedet ikke. Iskold. Og så når han gjorde det, så gik han ned og kørte desserten, og så er han færdig med tårnopvasken. Ja. Han var blæst dengang. Ja, altså, han er stadig blæst og en dejlig mand, men jeg håber, han slapper lidt med i dag. Ja, men det nu skal jeg lade være med. Vi skulle ikke smide Mikkel, det skønne menneske, Mikkel Morberg, som jeg ser rigtig meget faktisk. Ham skal vi ikke smide under bussen, men jeg bruger rigtig meget tid til at sige på ham, slap nu af. Ja, altså. Jeg har også lige været sammen med ham i Aarhus, hvor jeg må sige, slap af. Han er så vild, altså. Ja. Men det var mega fedt arbejde der, og der var det... De var så, altså det var mega gode til at være chef for os, Jens og Mikkel. Altså, man følte sig sådan virkelig værdsat. Altså, du ved, håndtryk, når man kom, håndtryk, når man gik, og altså, små ting. Virkelig god personale med. Altså sådan, virkelig. Det vægtede de sådan sindssygt højt. Rigtig mange blinder også, skal jeg huske. Ja. Men, og så netop, som du siger, så kommer der jo en dag, hvor vi havde nærmest lige fået 2 stjerner, og det fik vi faktisk, men der var jeg også på skiferie, da vi fik det. Super. Ja, sjovt nok. Ja. Ja, når der sker noget fedt, så er du på skiferie. Så er jeg bare væk om det. Men jeg havde alligevel taget en flaske substance med, fordi jeg tænkte, det nok ville være 2 stjerner. Så vi fejrede det dernede. Nå, men de 2 stjerner kommer, og vi har psykopat travlt. Og så siger de så, jeg tror sgu, det kun der gik 14 en måned måske. Hvad til samling, siger de, at de har valgt at sætte restaurant til salg. Og jeg er sådan lidt, hvorfor? Ja, men de synes nu, havde ligesom, målet var ligesom noget, og sådan, de ville gerne noget forskelligt. Og det er jo, må man jo respektere. Jeg kunne ikke gøre noget ved det, selvom jeg virkelig gerne ville. Jeg slet ikke overskue det der, kan jeg huske. At, jeg kom bare hjem fra arbejde og var sådan helt, fuck man, hvad skal jeg så? Altså, jeg kunne slet ikke sådan, jeg vidste slet ikke, der var ikke lige sådan et sted, jeg sådan tænkte, så vil jeg arbejde der eller noget. Så var jeg lidt at blive faldgræder i stedet for. Men det blev så ikke. Og så er vi faktisk hjemme i så tager vi hjem til Aarhus i sådan en påskeferie, Louise og jeg. Og mens alt det her, mens jeg arbejder i de her steder, så går Louise på politiskole og går til prøver og ting og sager. Og vi kan godt sådan mærke, at det skrider lidt det der, jeg ved ikke om forholdet skrider, men vi ser i hvert fald ikke ret meget til hinanden, fordi alt det, hun foretager sig, det er jo om formiddagen, og alt det, jeg foretager mig, det er om aftenen. Og vi arbejder rigtig meget. Rigtig, rigtig meget. Hvis ikke man er på arbejde, så er man inde og pusse sølvtøj på fridagen, ikke? Men det var, du ved, jeg synes, det var mega fedt. Og så går vi faktisk igennem Frederiksgade, og der ligger så
det her lokale, Frederiksgade nummer 74, som i sådan helt gamle dage der hed det Le Canard. Le Canard. Årets restaurant 1996. Det havde Palle Enevoldsen sat på kortet for mange år siden, og der har jeg faktisk været i praktik, mens jeg stod i lærer, og har altid sagt sådan, hvis jeg skulle drive en restaurant i år, så skulle det være det lokale. Og vi går så forbi, og der står det til afståelse. Det hedder Restaurant Rishat på det tidspunkt. Rishat? Ja, jeg har stadig navn, hvis du vil købe det. Rishat.dk? Ja, jeg har ikke domænet derovre. Ja. Men det er to vietnamesere, der laver sådan en vietnamesisk restaurant derinde. Og vi kommer til at snakke med dem, og kommer i dialog, og det var også en anden tid, så... Må jeg lige høre, hvornår solgte Palle? Det var fucking god restaurant. Ja, helt vildt. Palle Enevoldsen ved godt, hvordan man laver præcis mad. Ja, du tosset, mand. Altså, også sådan, der er ikke mange, der laver mad på den måde mere. Han gør det jo stadigvæk. Det er næsten... Okay. Jeg synes, han har Varna i Aarhus. Ja, det ved jeg godt, men ja... Jeg har snakket med ham, når han også var over på Kong Hans, og vi har mødt hans søn nogle gange. Og sådan ja, noget. det er præcis. Men det var jo vildt, fordi han kom jo af Falsledekro, og lavede det jo, altså... Fuldstændig lige sådan. Fuldstændig tro kopi af det, ikke? Altså, men så nice. Ja, det var virkelig godt. Ja. Smagfuldt, og man var mæt, når man gik hjem, ikke? Sådan protein smør med. Men det er sjovt, den der lille bitte restaurant der midt i Fredensgade, ikke? Altså, jeg husker, det kom ned på toilettet, med stearinlys, og fuck, hvor er det nice der, ikke? Altså. Og der er iskoldt på de toiletter, det trækker så meget ind for kælderen, det fatter jeg slet ikke. Nå, okay. Det var en indre varme. Ja. Vi taler med dem her, og dengang var der var 2 lokaler som var mulige i Aarhus. Der var det her, som var til salg, eller leje, eller afståelse, kalder vi det. Og så var der den der bodega, der ligger op siden af St. Pauls Kirke, som Stig Tøfting lavede om til bodega. Og det skulle så bygges om til en restaurant, det kunne jeg slet ikke overskue. Så vi taler med dem her, og der var jo også, de havde selv givet 1,5 million for i afståelse relativt kort tid inden. Og jeg havde jo ikke nogen penge, og min kære kone havde heller ikke nogen penge. Sådan er det jo, når man, altså, jeg tror, jeg tjente 19.000, da jeg var på Ensemble, og både på Værendamsvej og Værendamsgade. Så det er jo ikke sådan, fordi man kommer hjem med den store opsparinger. Men vi går alligevel videre med det her, og prøver sådan ligesom, at vi kan rejse de her penge. Og det... Så I er færdige med København der? Ja, og flytter faktisk hjem og bor ved min mor og far. De bor også i en treleværelseslejlighed på 90 kvadratmeter, så der var god plads til os. Ja. Men Simon, arbejder du ikke sammen med Theis på? Nej, der var han hos dig. Jeg har arbejdet sammen med Theis en aften. Nej, det passer sgu ikke. Nej, der havde han vist fri. Jeg troede bare, I nåede at snitte hinanden. Det gjorde jeg så ikke. Nej. Nå, Theis Brydegaard. Som hvis episode her i Kok og Kok, man selvfølgelig skal gå ind og høre. Ja, god, søde Theis. Ja. Nej, desværre. Jeg ville egentlig gerne have arbejdet sammen med Theis. Men, det kan være, jeg kan nå det endnu. Du kan da tilbyde ham en job som kok. Jamen, jeg tror, han har et ret godt job. Men han er jo ikke rigtig mad, jo. Ja, og så ender det, vi går så i banken, og der er jo, vi går på sådan noget bankshopping, der er jo ikke nogen, der vil låne os nogle penge. Altså, det forstår jeg også godt. Altså, set tilbage. Dengang fattede jeg det. Jeg var 24, og man kommer med ingenting selv, så det forstår jeg meget godt, at det ikke kunne lade sig gøre. Men det ender med, at min mor og far tager kautionerer, og du ved, med et sommerhus sat på spidsen, og Louises mor gør det samme med sit hus i Vestjylland. Og det er jo sygt nok, når man tænker, altså, jeg fatter slet ikke. Jeg tænker ikke over, at det kunne gå galt dengang. Altså, helt seriøst. Det har jeg aldrig tænkt en tanke igennem. Det gør du heller ikke? Nej, men lad os nu sige, at jeg er træt af at skylde dem 1 million. Ja. Nå, men det ender så med, at det går i orden, og vi starter så der december i 2005. Og så går det egentlig bare sådan lidt... Vi starter faktisk med sådan en ambition om at lave et... Ja, på en eller anden måde har jeg fået sådan lidt nok af det der fine dining, synes jeg. Så jeg kunne godt tænke mig at lave sådan et sted for alle. Så vi starter med, at 3 retter koster... Jeg har lyst til at sige 250 måske. Billig vin på glas og sådan noget. Og det bliver taget vildt godt imod. Så vi var bare mega travlt fra start af. Og det til at starte med, at vi kun Louise og jeg, og så får jeg en kokkelev et halvt år senere. Og det kører egentlig bare derudad. Og så eskalerer det sådan lige lidt, at så er der nogle gæster en dag, der siger sådan, hvad nu, kunne man ikke få, skal man nøjes med 3 retter? Kan I ikke dit og den? Og så lavede vi en ret, så lavede vi en menu, der havde 5 retter, og ja, så lavede vi en menu, der havde 7, og nu har den 19, tror jeg, eller sådan et eller andet, ikke? Ja. Så det har bare været sådan noget, der startede som sådan et, altså det er også en fuldstændig fejlet mission, det der med at lave et billigt spisested for alle. Eller det er i hvert fald i forhold til det, vi er nu.
Det ved jeg ikke, om det er. Hvis man synes, at man starter der, man har kontrol over det, og har styr på det, og styr på pengene, og altså, det er jo nemt nok at lave en restaurant med 20 retter, og så pisser man bare penge ud uden, altså. Ja. Det er da meget sundt, ligesom, og det har jo egentlig gjort hele vejen igennem, ligesom, hele tiden voksen, bygget på, og konsolideret, og gjort ved. Ja, men det har du ret i. Så dengang så på et tidspunkt starter vi en bistro også, som hedder Pondus, og det gør vi egentlig mest af den grund netop, at jeg synes, at måske substans er blevet, altså det er i hvert fald ikke så prisvenligt mere, som det har været. Og der har vi har nogle stamgæster, der sådan nogle gange noterer sig af det, og ikke kommer så meget mere. Så tænkte jeg, så kan det være, at man kunne gøre et eller andet, og så lokke dem derned. Og havde måske også sådan lidt et ønske om at lave altså noget, der var sådan mere tilgængeligt for alle, og måske knap så dippet nogle gange, ikke? Som substans så gik hen og blev. Ja, det blev det jo. Altså, der følger nogle ting med det der, når menuen koster mange penge, så er det svært ikke at give den gas, ikke? Men det var jo meget sjovt med Mikkel og Jens, altså, fordi det var jo skrabet lyder negativt, og det er bestemt ikke sådan, det skal menes, men det var jo meget 3 ting på en tallerken, der bare sad så meget i røven, ikke? Ja. Altså, man behøvede ikke at komme dibedut ovenpå for at få det til at være noget. Overhovedet ikke. Nej, og det er jo heller ikke, altså der var jo også sparet ret meget på porcelænen, ikke? Det er jo ikke sådan, fordi at jeg kunne dengang kørte alle jo Royal Copenhagen herover. Altså, vi havde bare sådan nogle hvide tallerkener, jeg ved ikke, hvor de har fået dem fra. Altså, der var ikke noget særligt over tallerkener heller. Nej. Der var gode glas og godt bestik. Men hvem var det, der dippede det op af? Var det dig, der dippede det op af, eller var det... Fordi nogle gange kan det jo også godt, det er jeg der prøvet nogle gange at have nogle souschefer, der er så dygtige, at man er nødt til at... du ved, også ligesom at selv steppe lidt op, ikke? Og sige, det kan da godt være, at man lige skulle et eller andet, hvor man egentlig har det rart, hvor man er, men der er ligesom nogle andre ting, der skubber på. Ja. Altså. Jamen, jeg tror egentlig, at... jeg tror faktisk... Jeg var nok også nået sådan et punkt, hvor jeg har egentlig ikke sådan selv stået i køkkenet. Jeg har fået lov... altså sådan på et rigtig godt sted på det her tidspunkt. Jeg har selvfølgelig været med og set en masse, og været med til at lave mise en place, og også kørt en håndfuld service og sådan nogle ting, ikke? Men så jeg tror også, at jeg sådan havde behov for at se, om altså kunne jeg egentlig godt selv lave mad på et vist niveau, hvis det var. For altså, det er jo, så lavede vi jo 3 eller 5 retter, som man vidste sådan sad lidt i skabet, og så kommer der jo bare et tidspunkt, det ved du selv, det der med, at man vil jo gerne udvikle sig, og man vil gerne, det skal også være sjovt at gå på arbejde, og det var sådan ligesom for os, tror jeg. Det var sådan den måde, at det blev sjovere for os. Du siger, du kørte ikke ret mange servicer? Nej, altså på køkkensiden. Det fik jeg, hvis jeg gjorde det, så var det... Jeg havde jo ikke kørt... Altså, når jeg kørte service på ensemble, så var det jo på gulvet. Kan man sige. Ja. Så men gjorde du også det på substans? På gulvet? Nej, kun køkken. Okay. Ja. Godt nok. Yes. Så jeg tror helt sikkert, at det var med det, sådan, at så er det bare det, at det udvikler sig bare. Fordi man starter et eller andet sted og tænker, man vil noget, så bliver det til noget andet. I hvert fald, og det tror jeg er meget sigende for, specielt for ens sådan første forretning. Der kan man sige, at jeg tror, hvis man åbner noget, altså det er lidt nemmere at lave sådan skarpere og klare koncepter, hvis man åbner noget lidt senere i sin karriere, tror jeg. Men det kan vi jo tale lidt senere om Substans 2.0, om det blev noget helt andet. Men lad os lige gå tilbage igen. Hvad var det, du havde at debattere med, som Aarhus ikke havde dengang, eller ikke ret meget af dengang, da du kom tilbage fra København? Jamen, for at sige det som det er, så altså, der var ikke noget, der var godt i Aarhus. Ej, det er også, okay. Lyd som en idiot. Ja. 5 år. Det mente jeg ikke. Der var, udbuddet var jo småt. Der var Miro, og der var Dufine, og så var der Malling & Schmidt var lige startet. Og så det var i Jægersgårdgade, og det var nordisk. Ja, altså sådan nordisk, sådan noget eksperimenterende, ikke? Eller i hvert fald, dengang blev det i hvert fald altid omtalt som molekylært, ikke? Ja. Det havde jeg jo 04 eller sådan noget der, da han startede, tror jeg. Ja. Og så kan man så sige, det var sådan lidt high-end restauranter, og så derfra og så til pizzerier, der var der ikke noget. Altså seriøst, der var ikke noget. Altså alt, der var så få restauranter, som tilbød noget, der bare var sådan nogenlunde der. Og der landte vi bare sådan et sted, hvor at folk måske godt kunne se, at det var til at komme til at få penge, og det var måske også sådan lidt interessant at spise ved os, altså uden at det sådan var... Hvad kunne I, som de andre ikke kunne? Jamen, jeg ved sgu ikke, om vi kunne noget, hvis jeg skal være sådan helt ærlig, men jeg tror bare, vi var gode til... Altså, vi var bare måske... Vi gik meget op i råvarer dengang, og det gør vi jo stadigvæk, men... Og så gik vi lidt op i at holde det enkelt, og så bare... Jeg har altid sagt, at altså, hvis vi godt... Altså, råvarerne skal være gode, ikke? Så skal det være sådan rimelig enkelt, og så skal vi selv kunne lide det. Det er sådan, hvis de 3 ting skal vi i hvert fald kunne sætte kryds ved, før vi må servere det. Og
tror jeg. Hvad var det rundet af, altså stilmæssigt? Jamen det var også, altså dengang var det jo i hvert fald nordisk, ikke? Hvis man kan kalde det det. Eller det hed det jo dengang. Det var jo meget sådan lokale råvarer, og ja, nu sagde du selv i et grillet kålblad med kærnemælsauce og sådan noget, ikke? Altså det har vi da. Det har jeg da lavet noget af, eller mig. Det skal da være helt ærligt sige, det har vi vist alle sammen. Men, så det var da helt sikkert stilen. Men jeg vil også sige, at den måde, jeg også udlært, altså det ender med at blive sådan meget klassisk, det jeg er lært op i, ikke? Så jeg kan også godt lide, at tingene smager noget. Jeg er ikke så bange for at bruge noget smør og få noget power på ting. Men hvad lignede, altså fordi du skulle formentlig genopfinde dig selv lidt efter at have arbejdet som tjener og tilbage i køkkenet. Og, altså, hvad pejl var det? Var det ensemble-køkkenet, eller var det du set på Noma, eller var det der var i bladene, eller hvad var det, der ligesom... Hvad var det, der tændte sig i dig? Altså, Jamen, jeg tror sgu egentlig, det sådan var et godt mix. Altså, jeg har altid syntes, at fisk og skaldyr har været det fedeste at arbejde med, og det her smitter, og det synes jeg egentlig stadigvæk. Så det smitter jo helt vildt meget af. Det har vi altid bare brugt mega meget krudt på, at det skal være fedt. Og så tror jeg da, altså jeg var mega inspireret af, altså både Noma, men altså var jo, og dengang var det jo, det var jo mere en, med al respekt, det var jo mere en almindelig restaurant dengang, end det i hvert fald er i dag, ikke? Og jeg var også mega inspireret af den måde, som Mikkel og Jens arbejdede på, det der med, at man, specielt sådan nogle ting, at de var bare pissegode til det der med, de der retter, der bliver lidt kedelige, synes jeg. Altså, det der med hovedretten, ikke, på en 5-retters menu, den er næsten altid røvsyg. Det var den bare aldrig på ensemble, synes jeg. Altså kørte den jo i 2. Ja, lige præcis. Fordi så fik man bare, altså fik man tit et eller andet rødt kød, og en saltet fersken, der var stegt, og en god sauce. Ja. Det var set et, ikke? Og så kom der skanken med syltede tomater og salvie, som ved bordet, som ret ja. Som anden. Mega fedt. Så det har jeg helt sikkert taget med mig, nogle af de ting der, at det behøves måske ikke, og det var selvfølgelig præ-Instagram, men det behøves ikke lige noget, man har rykket ud af et blad, men det skal smage godt, og så skulle det bare være sjovt, altså sjovt for folk at spise, og måske også, og det blev bare taget vildt godt imod, det der med, at dengang var det jo, altså hvis ikke, der var jo også med bare på, det var det, man fik. Ja, det fik man alle steder, ikke? Ja. Så det, og det havde vi bevidst sagt, at det tror jeg bare, vi springer over, ja. Men var det sådan lidt en balladerestaurant med musik og... Ja, der var sgu fart på tit, altså, og højt humør. Altså, og det har jeg også altid syntes, at det var fedt, og det er der jo stadigvæk den dag i dag. Altså, ja. Vi er stadigvæk højt humør, og altså... det skal jo være et sted, man selv synes er fedt at være, og det skal være et sted, hvor at man, hvad kan man sige, selv har det sjovt og kan se sig selv i. Altså, for jeg er jo ikke sådan stiv... Altså, jeg duer ikke til at stå og lægge servietter ned i skødet på folk, for eksempel. Nej. Og det tror jeg bare, når man laver noget, der er ens eget, så afspejler det bare, det er så meget. Altså, det er svært jeg tror, det vil være svært for mig at lave sådan en helt vildt fancy restaurant. Fordi jeg ikke er særlig fancy. Altså, jeg er bare fra Odder. Hvad er fancy? Nej, men sådan, du ved, så mere stift, altså sådan en klassisk fransk Pierre Garnier-stil-agtig. Ja. Men altså, det var Kong Hans jo. Altså, det kan man sige, det var med høje kokkeuger og hvide duer og sådan noget. Men det, jeg synes, vi prøvede at gøre der, det var jo igen hele tiden sørge for maden. Selvfølgelig havde den et meget klassisk udgangspunkt, men jeg synes hele tiden, vi prøvede sådan ad år, og det var jo mange år, ikke? Altså, så vi hele tiden prøvede at tage nye ting ind i det. Så man ligesom, det var det, folk forventede at få, men det afspejlede også den tid, man var i. Helt vildt. Så der var nogle teknikker, og der var noget med nogle ting, som jeg lærte af mine kokker og mine souschefer undervejs, ligesom som blev en del af det. Ja. Så det hele tiden var levende og nyt og med. Og så gjorde vi jo sindssygt meget ud af, at det også var, altså, at det var sjovt. Altså, at man godt kunne lave sjov med gæsterne. Og, altså, alt det, der man betalte, det man vidste, gæsterne kom for, og de betalte for, fik de selvfølgelig, for det derfor de kom. Ja. Og så prøvede vi ligesom at tage pisset ud af det. Lad være med at prøve at være fine på den, og prøve at lade være med, at vores tjenerlever, som jo var meget ærefrygtige, og nu skulle de pege med lillefingeren og sige fine ting, ikke? Det blev sådan mere stille og roligt. Ja. At vi kunne lave gas med stamgæster. Vi er jo psykopat mange stamgæster, ikke? Hvor vi lavede alle mulige ting, så altså, når den ene gik på toilettet, så skulle enten en af mig og Herman sætte sig ned ved, du ved, og snakke videre med den, der var tilbage ved bordet. Alle sådan nogle ting. Det synes jeg også, at de gange jeg spiste på Kong Hans, synes jeg, at det er også 100% min opfattelse. Altså, man har aldrig været sådan i tvivl om kvaliteten. Altså, og netop bare det, du siger. Man får de ting, man forventer, man får. Ja. Man får perfekt tilberedt due, men man får alligevel noget, der er sådan, okay, det var meget sjovt, det der. Altså, og så netop det, at man... Det kunne jo godt bare... Det har jo virkelig rammerne til virkelig at være sådan en snobrødsrestaurant.
Ja, meget. Ja, og det var det bare overhovedet ikke. Altså, men jeg tror, det lå en del af DNA'et, og jeg tror også ligesom har været en del af det. Der er jo også den der med, Kong Hans er meget sjovt, ikke? Altså, det ophøjede, det royale, jamen, det er og så det totalt folkelige, ikke? Altså, så i gamle dage, helt tilbage, altså også lang tid siden, inden jeg startede, mens Danielle var der, sådan noget, der var jo det der med de der tjener, der vidste fucking alting. Altså, de vidste alt om mad, og de vidste alt om vin, de vidste, hvordan det blev lavet. Men de krydrede bare serveringen med det undervejs, i stedet for at stå, du ved, som man nogle gange, synes jeg, bruger lidt for meget tid på at stå med alt for lange tirader om den her vin, der er nede, og selvfølgelig skal man jo, og det går egentlig meget sjovt at snakke om, hvordan, fordi du er også meget sådan stille og rolig, og kan godt lige komme, præsentere med lige med en sjov bemanding, ikke? Altså, jo, helst. Og den skal jo være placeret rigtigt, for ellers bliver det bare plat, ikke? Altså, jo. Så man skal jo gøre det med elegance. Ja, så er der også nogle gæster, man ikke skal gøre det ved. Præcis. Men det er bare det der, du ved, den tjener der bare står og nærmest, eller kok for den til skyld, dem er der jo lige så mange af i restauranten nu, som der er tjener, ikke? Altså, der står, og du ved, og i løbet af en ret, så er der 58 tilberedningsmetoder, 4 leverandører fra hvis private baghave, den her gulerod kommer fra. Og det er jo væsentligt, og jeg har selv været med til at sparke det rigtig meget i gang, fordi der var ikke nogen, der snakkede om en, der hed Per. Overhovedet ikke. Man kunne kun snakke om nogen, der hed Pierre, ikke? Ja, jo, lige præcis. Så jeg har jo selv været med til at snakke om guleroden ude fra Lammefjorden, og alle de der ting, jeg sagde. Og Gud skal lov, men det er jo ikke, fordi jeg heller ikke skal lyde som en gammel sur mand, men jeg synes også nogle gange, at det bliver sådan lige rigeligt. Det bliver simpelthen for meget, fordi at hvis du ikke kan huske det, som ved rigtig meget om at spise på mange restauranter, og jeg ikke kan huske det, som ved rigtig meget om at spise på mange restauranter, og du ved, halvvejs igennem tiraden der, så kigger jeg over på Tilde. Hvad var det, han sagde? Ja, lige præcis. Fordi det er jo væk, og det samme om vinen, ikke? Og når folk så ved, at man som dig, eller som jeg, er kok og restauratør, eller hvad man nu er, og gerne lige vil gøre lidt ekstra ud af det, ikke? Ja. Så er det i hvert fald ikke tit og ofte den vej, man skal gøre det, tror jeg. Nej. Og jeg tror også, jeg synes faktisk, at det går den vej. Vi har haft 5 år, hvor det har været for meget, synes jeg. 5 plus. Men jeg synes faktisk, at det er ligesom om, at det går den rigtige vej på den konto der. Altså, hvor at nu har vi gjort det der så meget, at nu tror jeg, at kokke og tjenere i det danske land måske bare tænker, jamen altså, selvfølgelig tænker gæsten, at vi selvfølgelig har gjort os umage med de også, når vi køber ind. Så man behøves måske ikke sige så meget, at man behøver ikke at nævne alle leverandører på fornavn længere, hvilket det synes jeg sådan set klæder det. Og der er også nogen, der ligesom prøver at skære formatet lidt til, måske at informere lidt om det inden, eller have nogle andre effekter, der ligesom gør, at de her mennesker, hvis arbejde man jo også gerne vil vise sin respekt over for, at blive eksponeret på en anden måde, måske. Ikke? Altså, men det er du ret i. Men det er meget sjovt, ikke? Fordi da jeg stod i lære, ikke? Altså, alt var jo lort. Altså, alle råvarer var lort, ikke? Altså, derfor, da jeg selv blev køkkenchef og ligesom skulle skrive, så skrev jeg jo med dagens friske fisk. Og jeg kan huske, da jeg startede på som ung, helt nystartet kok på Michel i Viborg, ikke? Ja. Og så skrev jeg menuforslag til ham, der havde restauranten, ikke? Hvorfor skriver du friske fisk? Altså, det siger jo sig selv. Altså, du kommer på byens bedste restaurant, som det var i Viborg. Ja. Jamen, selvfølgelig er fristen, når der ikke frossen, og hvis den er frossen, så må man ikke skrive det. Altså, det er jo latterligt. Ja. Altså. Så det er sjovt, det går sådan lidt frem og tilbage. Ja, det er skørt, det der. Ja. Og man vil også rigtig gerne vide det, men måske vil man ikke helt til bunds i alle køkkenteknikkerne. Altså. Nej, det tror jeg også, man skal, fordi jeg er også enig. Altså, man skal heller ikke... der er også mange, der synes, det er super interessant. Ja. Men så har jeg det også sådan, at det er næsten federe at holde det lidt kort, og så... Må folk spørge. Ja. Og så er det også bare fint, at så... Der arbejder ikke nogen på en restaurant på det niveau, som ikke kan svare på alle spørgsmål. Altså, det håber jeg ikke, der. Det gør det ikke. Nej. Man ved aldrig. Måske et par stykker. Ja, måske. Ja. Godt. Substans 1,0 versus substans 2,0. Ja. Jamen, vi har fået en elevator som det første. Nej. Ja, det var der ikke rigtig brug for. Nej, det kan man ikke sige. Jamen, det kom substans. Det er jo egentlig skørt, ikke? Det der med, at der er noget, der bliver vækket i en, hvor man sådan tænker, at det egentlig... Jeg har ikke lige set den komme, faktisk. Men vi skulle have lavet et nyt køkken på det gamle substans, og så i den forbindelse, så tænkte vi, i stedet for bare at lukke helt, så ville vi bare flytte restauranten i 1,5 måned, tror jeg det var, hvor køkkenet så bliver lavet. Og vi bor i Skanderborg, min hustru og børn og jeg, og så tænkte jeg, det kunne være meget fedt at lave en restaurant i Skanderborg de der 6 uger, og så se, hvordan det gik. Og der kommer vi så i snak med noget, der hedder Vestermølle, som er sådan en gammel lade, som er blevet renoveret for, nu har jeg lyst til at sige 100 millioner, altså en helt absurd
beløb af Exner-familien. Nå, jeg skulle sige, endnu et Nordania-projekt. Ja, sandsynligvis, men der har været helt sikkert fondsmidler. Der får vi så lov at drive restaurant i 6 uger, og altså fuldstændig op at køre over. Det ligger helt ned til Skanderborg Sø, og alt er nyt, og det trækker ikke fra nogen steder, og der er strøm i alle stikkontakterne, og de der ting, ikke? Og da vi så kommer tilbage fra at have været der i Skanderborg, der kan jeg huske sådan følelsen af at møde på arbejde igen. Og det er med far for at løde helt vildt krukket, men jeg følte bare sådan, jeg fik taget i hovedet, og jeg synes ikke, der var plads nok på min parkeringsplads. Og det var sådan en baggårdsrestaurant, ikke? Altså, så det... Ja, det synes ikke sådan rigtigt, vi passede ind længere på en eller anden måde. Og siger det til min hustru, at jeg synes vi skal noget andet. Jeg tror det er sådan, jeg tror tiden er ved at være forbi der på en eller anden måde. Og det giver hun måske sådan lidt ret i. Og så går der ikke, vi er ikke så det der med, at jeg er ikke så god til at overveje tingene. Altså, hvis jeg først har fået tanken, så kan jeg lige så godt bare gøre det, fordi det kommer til at ske alligevel. Så vi sætter egentlig bare restaurant til salg, og får afviklet det, vi nu skal afvikle, og får sluttet af og lukket på en god måde. Og mens alt det her står på, så en aften har vi en gæst ind at spise, som hedder Rune Kilden, som har stået for at udvikle for 6 milliarder, tror jeg, udvikle hele havneområdet i Aarhus, sådan lidt en byggefyr, som de holder noget julefrokost, og han har fået sådan lidt meget inden for Vesten, og siger så til mig, skal vi ikke lave noget sammen? Der er så mange fede lokaler og sådan noget. Kunne du ikke tænke dig at lave restaurant i en af dem? Og jeg siger, jo, det kunne jeg garanteret godt. Men ring lige på mandag, når du er ædru, så tager vi den der. Og så ringer han Gud hjælp med om mandagen. Og vi får en god lang snak om løst og fast, og han siger, jeg synes, vi skal mødes. Og vi mødes så på deres kontor dernede. De er så i pakhusene, hvor vi ligger nu. Der er de kontor i det første pakhus. Og vi har et rigtig, rigtig godt møde, og det er super interessant. Og jeg havde egentlig på det tidspunkt gået og forelsket mig lidt i, at jeg synes bare, at vi skulle købe en bondegård, sådan lidt ude på landet. Og så ville jeg egentlig bare gerne lave en god restaurant med plads til 10-12 gæster, og lidt bed and breakfast, eller noget af den dur. Så bare for at komme ud af byen, prøve noget helt andet. Yes. Og de tilbyder jo så, at vi kan lave en restaurant i nogle af de her nye byggerier, der bliver startet. Og det kan jeg ikke sådan lige se mig selv i overhovedet, faktisk. Men vi er rundt og se nogle af dem, og jeg finder ret hurtigt, hvor det i hvert fald ikke skal være. Og så siger de jo så, at det hus, der skal ligge over for, hvor vi sidder, at det bliver bygget i løbet af et år. Og der kan vi jo lave der er så udgangspunkt, at de vil gerne have, at vi laver en rigtig stor restaurant i bunden, altså i stueetagen, med plads til 100 eller sådan noget. Og jeg siger så, det gider jeg ikke. Men jeg vil gerne lave en restaurant med plads til 25, men det skal være helt oppe i toppen. Hvorfor gør du ikke det? Nej, mange pladser, det overgår ikke. Jamen, jeg tror også bare, det er svært at sælge. Jeg ved det ikke. Det har jeg slet ikke lyst til, det der med mange gæster. Nå, men jeg tænker bare, det der bondus, brasserie, træretter mad, altså det kunne godt være. Ja, om det er også set i bagspejlet, så skulle jeg nok have gjort måske endda begge dele, tror jeg faktisk. Men jeg siger så, at vi kunne godt se os selv være helt oppe på toppen på 11. sal der, og der er han jo allerede, der er masser af advokatfirmaer og ting, så jeg der rigtig gerne vil have det der lejemål, og det forstår jeg sådan set godt, det er et fantastisk lejemål. Men alligevel, og det er jo sådan lidt, der tager jo hatten af, når man møder sådan nogle mennesker, der så tænker lidt ud over. Jeg troede i Jylland, det gik man kun efter 17. Ja, ligger der en restaurant for 17 nogen steder? Nej, Jesper Kok. Ja, det er sådan noget, for han siger det faktisk tit til mig. det gør han vel. Men vi får simpelthen lagt en aftale på plads her, og det er super. Og de havde egentlig sådan lidt lovet det væk til Deloitte, tror jeg faktisk, fordi de skulle til at flytte eller noget. Og det er jo det, der er super fedt ved sådan en som Rune, det er, at han kan godt se muligheden i at få en restaurant op, og det er velvidende, at jeg tænker, at Deloitte, de vil nok have taget hele etagen for det første. For det andet, så skulle de nok ikke, de er jo nok ikke så bøvlede, som jeg var, de skal ikke bruge helt meget strøm. Og så ved man bare, at de kan betale huslejen, ikke? Om de så, ja. Selvom I formentlig vil omsætte mere. Hvad siger du? Selvom I formentlig omsætter for mere. Ja. Det er ikke? Ja, også. Ja, for fanden. Men det ender så med, at vi får lov til det alligevel, og det er så fint, og det er sådan en løsning, hvor vi får egentlig bare overdraget en nøgle, og så er det et helt råt lokale, og så skal vi så ligesom selv sørge for at putte det i, der skal i. Og vi allierer os med nogle dygtige mennesker, og tager et lån i huset, og så får vi bygget den her restaurant,
som jo så ligger der nu. Vi har 24 stole og verdens mindste køkken. Faktisk mindre køkken, vi havde før. Ja. Men har så til gengæld fået et lille selskabslokale på 10. etage, som vi bruger rigtig meget, og som kan alt muligt. Bryllupper og fødselsdage og konfirmation og ting og sager. Så det er meget fedt til sådan at... Det kan jeg godt regne ud. Ja, men det er fedt, fordi det er det der med, at... Og du ved, alt kan lade sig gøre dernede, ikke? Hvis vi vil, kan vi godt køre den, altså fuld stor menu dernede, hvis vi sådan rigtig gerne vil. Så jeg har køkken dernede også? Vi har anrettet køkken, ja. Og vi har en lille smule opbakning plads dernede. Og det er egentlig et meget fedt lokale, for sådan i løbet af dagen bliver det faktisk bare brugt af hele huset til møder og ting og sager. Så der sidder jo fine folk i jakkesæt og ting og sager, mens mine drenge, de bare slæber fiskekasser frem og tilbage og dyr. Så det giver sådan lidt liv. Det er sådan meget, det er meget cool. Og det hjælper også lidt på huslejen, tænker jeg? Ja, det må man også sige. Og det er jo lidt, huset er lavet netop for, at det ikke skulle være sådan et hus, der bare døde klokken 16. Så de gør alt, hvad de kan for at få lejere ind, der er sådan lidt skæve. Der er også et fitnesscenter, og der er en barber og en vinbar og sådan noget ting. Så det er super, super fedt. Det lyder da mega fedt. Jamen, det er fedt. Og jeg er vild med ideen om det der med, at alle har jo, altså huslejepriser i Aarhus C er jo håbløse. Nok ikke i forhold til København, men... Og så er det jo bare fedt, at det også lever efter klokken 4, ikke? Og super, super godt det der med, at så har vi fået været medbestemmende på, hvad for nogle møbler, der skulle være i mødelokalerne. Så hvis vi så skal have et selskab, så er mødelokalerne alligevel sammen. Så henter vi bare de møbler og flytter ind i selskabslokalet. Det er selvfølgelig lidt... Det er gratis træning, plejer jeg at sige. Men det... Man sparer en skilling på indkøbene, ikke? Plus at det er fedt at bare bruge tingene. Det kan jeg meget godt lide. At det ikke sådan er bare overflod. Det lyder sgu da meget sympatisk. Ja. Og fede lokaler også. Super fede lokaler. Jeg har kæmpe stor tagterrasse på 10. sal, så det er virkelig fedt. Ej, hvor nice. Ja. Fader eller sådan noget. Det kan vi jo godt lide. Ja. Og så er vi jo... Så den tid, vi havde, hvor vi har haft... mens vi havde lukket på Substans, der havde vi et lille år, hvor vi ikke rigtig lavede noget. Monique, det var der, vi mødte hinanden på Bornholm, tror jeg. Der virkede I meget afslappet. Ja, det var meget sympatiske. Ja, man er også afslappet på Bornholm. Jeg har også fået en gin og tonic, jo. Men og der brugte vi egentlig bare tiden på at rejse med vores 3 forsømte børn. Det ved jeg ikke, om de er forsømte, det er ikke. De oplever så meget andet. Men i hvert fald sørge for at få brugt tiden på at gøre noget fedt, så vi var en masse i Asien, og så var jeg så heldig, og jeg har et rigtig godt netværk af kokker, jo både i Danmark, men også i udlandet. Så jeg har simpelthen også været lidt rundt som stagiaire, og bare på samme vilkår. Gæstekok, jeg fikset der noget til dig i Finland. Ja, lige præcis. Ja. Det var også den periode, ikke? Ja. Jo. Ja, lige præcis. Nice sted også. Ja, god fyr. Ja. Der kan man fisk med snakke om lille restaurant også. Den der Ask, er du sindssygt. Den er lige så stor som lille lokaler. Ja, den er godt nok bedre. Lige så lille. Eller bare. Ja. Nå ja, den er lukket. Den er lukket, ja. Ja, så brugte jeg 14 dage på gastrologik i Stockholm også, ved min gode ven Jakob, hvor man bare får lov at være med. Altså som fuldstændig dum kokkeelev-agtig, ikke? Hvor man bare... Den ene der stod jeg bare og skar æbler i brunras ind til dehydration. Men man får bare lov at kigge, og der er ikke... Du ved, min telefon ringer ikke, det ved du selv, når man er chef. Altså, det, man savner mest, det er egentlig at få lov at lave noget mad. Ja, præcis. Eller sådan nogle løg, eller sådan rigtig være en del af holdet, ikke? Altså, det er også bare fedt. Ja, det er fedt. Det kan man godt savne den gang imellem. Ja, det synes jeg. Og der må jeg sige, det var også sådan... Jeg var jo... Da vi egentlig havde solgt den ene restaurant, der havde vi jo skrevet under på den anden. Og kunne jeg godt sådan lige se mig selv i, jeg blev tilbudt et kantinejob på en meget, meget stor oceansk virksomhed. Som jo, hvor løn jo er vores årlige omsætning. Det passer ikke, men altså mere i løn, end nogensinde har tjent før. Ja. Og der nåede jeg da sådan lige at tænke, altså okay, hvis jeg nu bare tog det, så var det jo bare fint. Hvad med Pondusen? Den kørte videre? Den kørte bare, ja. Og der tænkte du ikke, at nu går jeg derned? Nej, overhovedet ikke. Det er fuldstændig. De kører fuldstændig selv og lever lidt deres eget liv dernede. Ja. Så de ringer lidt en gang imellem, hvis der er noget, der skal laves. Og så sender de penge selvfølgelig, det er klart. Ja, lige præcis. Men efter sådan ligesom at have været ude på nogle andre restauranter der og være med, så blev det bare sådan helt vildt klart, at jamen det er det, jeg skal. Altså det er det der. Jeg kan godt lide de der lange menuer, og jeg synes, det er fedt at gøre sig umage på den måde. Jeg synes, det er fedt at arbejde med alle de der fede råvarer og sådan nogle ting. Så jeg er i hvert fald ikke klar til noget kantinehejs nu. Det tror jeg aldrig, jeg bliver. Men det var i hvert fald dejligt at få det... Ja, det er rigtigt. Det var dejligt at få det banket på plads, at al tvivlen ligesom ryger væk, og man egentlig bare tænker, det var en rigtig beslutning. Så det var fedt. Så I har været i gang i mange år nu, når jeg siger I, fordi at jeg har jo, i 10 år gik jeg jo på arbejde med min kone hver dag og drev Kong Hans sammen med hende.
og rent faktisk fik nyt liv, da jeg mødte hende, og vi ligesom skulle gøre det sammen. Der var en periode der lige omkring, af 2004 stykker, hvor jeg var pænt træt, kan man sige, af de første par år derefter konkurrence og små børn og skilsmisser og det ene og det andet, ikke? Ja. Men lige pludselig så fik jeg jo nyt liv, og havde lyst til at virkelig at gøre det, fordi det er jo skønt at gøre sådan noget sammen med ens, ikke partner in crime, hvad hedder det, soulmate, som jeg ved ikke, om jeg har det sådan, jeg har det i hvert fald sådan, at jeg føler, at jeg mødte til, at okay, det er min soulmate, jeg har mødt, ikke? Vi vil de samme ting, og med de små uenigheder, der nu er, som skal være. Altså. Ja. Men du går stadigvæk på arbejde med din kone. Ja, heldigvis. Og kan du ikke fortælle noget om, altså, fordi jeg kunne fortælle lange historier om, næsten lige så lange historier, som Jens Peter Koldbæk kan fortælle om hans karriere. Ja. Men jeg savner det sgu lidt en gang, men hvad er det kan at gå på arbejde med sin kone? Jeg synes, det kan helt vildt meget. Altså, jeg er mega taknemmelig for, at vi er i den situation, hvor vi gør det. Fordi det er bare... Det er det, der er det fede ved at have en hustru eller en soulmate. Altså, det er bare, at man har bare hinandens ryg, ikke? Og det er ikke sådan, fordi det skal være... Altså, det er jo heller ikke dig til det mod slat dengang, vel? Altså, men man er bare sådan... det der med, at man får noget til at ske sammen, er bare mega fedt. Og vi snakker faktisk ikke ret meget arbejde sådan derhjemme. Men vi har alligevel sådan en idé om, hvad vi gerne vil. Og der er det bare, jeg tror bare, jeg er glad på det, Louise, jeg skal blive enig med, frem for, lad os nu sige, at jeg havde startet en restaurant sammen med en anden kok, eller en anden restaurantchef, eller... Så det kan virkelig noget, synes jeg, altså, og så er det bare fedt at se noget vokse, og blive til det, man sådan gerne vil have, det skal være. Plus at, jeg har jo aldrig fået den der sms, hvornår kommer du hjem? Ligesom alle mine kokkekammerater. Altså, fordi Louise ved jeg godt, at hvis jeg var klar til at tage hjem, så var jeg nok taget hjem. Præcis. Og det er jo det, der er så underligt, ikke? Altså. Ja, og det er jo mega fedt. Det er bare fedt, at man ikke har nogen, der sidder i den anden. Det er lige så tit, at det er jo mig, der er, hvad skal man sige, nu deler vi det sådan lidt op, ikke? Så det er jo også tit mig, der er derhjemme, og Louise, der er på arbejde. Og jo, men så er der igen en, der har øjne på bolden, ikke? Jo. Ja. Og samtidig med, og det havde faktisk også et punkt, der hed familie, det kan være, vi kan tage den op senere, men altså, ligesom, men lige præcis den, man får ikke den sms, hvornår kommer du hjem, eller jeg havde også min ekskone, ikke? Altså, da vi fik børn, ikke? Altså, hvornår kommer du hjem? Og jeg forstår det da godt, altså. Ja, det gør jeg også. Altså, når man sidder derhjemme... Ja, man ved også godt, hvad man går ind til, sådan har jeg det også. Men jeg kan også godt forstå det, at man sidder derhjemme bare... Du har været sammen i 12 år, og du ved ligesom, hvad man er drevet af, du ved ligesom, hvad det er, man går op i, du ved ligesom, hvad din partners ambitioner og mål er. Rigtigt. Så får man en datter, så går der 2 dage, så kommer der noget med, hvornår kommer du hjem? Jamen, jeg kommer hjem, når jeg er færdig. Kommer du tidligere hjem i aften? Nej. Altså, du ved da, hvad det er. Altså, du ved da, hvad det er. Det ændrer sig. Jeg kan da godt forstå det nederen, altså, men jeg synes også, ikke mindst i relation til, at den store, hvad skal man sige, flugt fra faget, vi har nu, ikke? Altså, hvorfor er det, man ikke lige runder og vender tingene en gang, inden man tager en beslutning? Man kan jo godt være kvinde, og have ambitioner, og være mega, mega dygtig til at være kok, eller køkkenchef, eller restauratør, og så arrangere sig, sådan, så man ikke behøver at stå der 7 dage om aftenen. Ja. Altså, det kan man jo godt, når man ligesom har gjort det, man skulle hjemme, og børnene er så store, at man kan forlade dem, ikke? Altså, men jeg er der sådan, mens mine børn var små, selvfølgelig blev det der et problem, at det blev større, og weekend og alt det der, ikke? Men det er jo, altså, i mange, mange år, der går de jo i seng 7. Ja, det der behøver man ikke sidde derhjemme, vel? Nej, det er jeg enig i. Og der er også, det er også det der med at, altså, der er jo ikke sådan rigtig nogen grund til at tidligere hjem, hvis hele huset sover. Altså. Præcis. og der er nogen, der siger, at man behøver at gå på druk hele natten. Det gør jeg aldrig. Eller, aldrig, det gør jeg ikke. Men jeg skal altid køre hjem, så det er sådan, jeg tager aldrig med drengene ud, når de tager afsted. Og det er også den der, at jeg synes egentlig også, det har jeg også til tænkt over, at når man står i køkkenet, er det jo lige meget. Altså, hvis ikke du kan være hjemme, og hvis du alligevel ikke kan være med til aftensmaden og putte seancen, jamen så kan du lige så godt bare gøre det færdigt, det du har gang i. Ja, og så være der, når du så skal være der dagen efter om morgenen, for eksempel, og stå op og lave morgenmad og smøre madpakker og køre i skole, eller lige holde de yngste hjemme indtil, hvad fanden ved jeg? Jo. Ja, det vil jeg også sige, det har været mega, jeg synes, at det har været mega privilegeret, at nu går alle mine i skole, så nu skal de jo stadig ikke, men da de var små? Er du sindssyg, mand? Altså de fedeste morgener, og altid først i børnehave klokken 10 og sådan noget. Altså, det skulle det, jeg mener. Ja, altså, det synes jeg var mega fedt. Og også fri hver mandag og sådan noget. Yes, og ud at handle, når der ikke er nogen andre i butikkerne. Ja. Fordi, altså jeg synes jo igen, altså 8-14,
Altså, det er jo crazy, man. Ude at stå i kø med alle om morgenen, ude at stå i kø med alle, når man skal køre frem og tilbage på arbejde, stå i kø, når alle skal hente børn på samme tid. Ja. Det er jo helt fucked. Ja, det er heller ikke for mig, det må jeg bare sige. Og skoleferie, alt det der, når de er små, du behøver det ikke, vel? Du kan bare køre kursen udenfor, ikke? Ja, fuldstændig. Selvfølgelig kommer der så et tidspunkt, hvor de bliver ældre, men der er jo også mindre behov for det, kan man sige, hvis man ellers skal få det til at spille sammen. Jo, så der er ikke, altså mine er jo, hvad skal jeg sige, de er 7, 10 og 13 nu, ikke? Ja. Det er da ikke sådan rigtig behov, hvis jeg har rigtig behov for mig, hvis det er sådan, at der er en af os, hvis det bliver lidt sent, eller vi måske en af os plejer at køre hjem om eftermiddagen, eller hvis der er lige noget, der trækker ud, så kan jeg jo godt bede hende den store om at gå forbi den lille, og tage ham med hjem fra skole eller fra SFO'en, og ham i midten, han finder selv hjem, hvis der. De har 2 kilometer, det er så nemt. Men det er da super nice, og jeg synes virkelig, altså, i særdeleshed i relation til de her store problemer, der er med at fastholde folk i politik, altså, og hvorfor er der ikke flere kvinder i faget? Det er der andre grunde til, det kan vi også snakke om, men altså, det er jo den der med, altså nogle gange er det sgu meget rart, ligesom at se, men altså, det er bøvlet, det er bakset, det er også et fag, der har nogle arbejdstider, der er pissebøvlet og det ene andet, men der er også løsninger på det. Altså, man kunne springe lidt ud af rammerne og sige, altså, skal man arbejde sådan og sådan? Skal det være... Altså, der er virkelig mange måder at gøre det på, ikke? Altså, kunne man skære vagter over og lave dem lidt længere, så man havde nogle mise-en-place-vagter et par gange om ugen, og så havde man hver anden week... Altså, jeg er ikke mester til at lave nej. Men jeg har da gjort det der, hvor jeg har sagt til gode medarbejdere, som ville stoppe, fordi nu vil de videre. Altså, det kan jeg godt forstå, du gerne vil læse, men kan jeg ikke bare få en lille stykke af dig? Ja. Altså, det er jo bedre at få et lille stykke af dig, end slet ikke noget stykke af dig. Når nu du har været glad for at være her, jeg har haft sindssygt været glad for at have dig her, og i sidste ende så er der nogle gæster ude, som var meget glade for, at du var. Kan vi ikke finde ud af et eller andet? Ja. Og det tror jeg også er vigtigt. Altså, det snakker vi også meget om på, altså, da vi startede det her igen, ikke, at man, altså, det er fedt ved at lukke noget der, så kan man se nogle af de ting, man gør forkert, og så kan man ligesom starte for det rettet. Men vi taler jo meget om, at man gerne vil jo gerne være en moderne arbejdsplads. Altså, og jeg ved jo godt, hvad det kræver at have børn. Og nu, jeg har en souschef nu, som lige er blevet far. Og der må jeg også spørge, altså jeg har også sagt til ham, for jeg er så sindssygt glad for ham, jeg har sagt til ham, prøv at høre, altså inden du kommer og siger op, fordi du har fået barn, så kom lige, så snakker vi lige om det, og så ser vi, om vi ikke kan lave noget, der virker for dig. Fordi netop, som du siger, vi har ikke så meget brug for, altså vi har mere brug for hænder i opbakning end i service egentlig. Så det er der går mest tid. Selve servicen, fordi det er så småt, at vi kan faktisk ikke være, altså hvis vi er 3 eller 4 i køkkenet, så kan vi faktisk ikke være flere. Nej. Så går det bare sådan lidt vejen for hinanden. Og det fungerer super godt. Så det er netop, som du siger, det der med, så kunne man lave nogle vagter, der bare hedder 8-15 måske. Ja, man kan den underpakke, men hvis man tænker sig om, altså så kan man jo misse plads så psykopat meget ud af den, ikke? Altså, så helt det nærmeste, altså, helt vildt. Det er jo helt crazy. Ja, det må man sige. Og især når man kører menuforløb, ikke? Altså, hvor man ligesom kan time tingene, og der ligger måske i hovedretten en ballotine der, om den ligger ved, altså, med 58 grader i 1 time, eller det gør det i 1,5 time, bliver fløjtende. Det gør ikke så meget. Altså, nej. Så der er meget teknik, der gør, at man også kan gøre nogle anderledes ting, ikke? Man måske kunne i gamle dage. Ja, helt sikkert. Puh. En ting, der måske også har gjort, at I har kunnet holde dampen op og være sammen om at drive de her restauranter i så mange år, som I jo efterhånden har gjort. Der skete jo også lidt, det gælder jo lidt om at forny sig undervejs, altså selvfølgelig sker der nogle ting, jeg sagde i køkkenet, men der skete også noget undervejs, altså 2015-16 stykker skete der noget, der måske ligesom pumpede lidt nyt liv i jeres professionelle forhold. Ja, helt sikkert. Men der sker jo det i 15, at Michelin-guiden udkommer i Aarhus for første gang. Og vi havde godt sådan fornys, altså vi vidste det godt, at den skulle udkomme måske, eller det vil sige, at vi havde haft besøg af en fyr, som spiste alene, og ham faldt sådan lidt i snak med. Og han var vældig sød. Og så siger han så der, da aftenen er slut, at han hedder Jonathan, og han arbejder for Michelin-guiden, og jeg har tid til at mødes med ham dagen efter. Så siger jeg, det er nok ikke ret mange, der siger nej til. Jeg aflyser bare det, jeg skulle. Men, og han kommer ind, og vi får en god snak, og han sidder så og fortæller mig, at de er simpelthen ved at lave sådan en udvælgelse af, at de skal have en ny by med i den her, der hedder den Main Cities of Europe dengang. Og det skulle enten være Aarhus, eller jeg har lyst til at sige Malmø. Nej, det var det nok. Eller det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, det stod... Heller ikke Odense. Nej, nok heller ikke. Desværre. Ja. Der ligger noget i Odense, der godt kunne få en stjerne.
men vi taler lidt videre om det her, og han synes i hvert fald, at han har haft en fin oplevelse. Og, sagde han godt kunne lide? Ja. Og sagde også, han sagde også, at vi havde sådan en ret på med sild. Den var han ikke helt sikker på, at han sagde, at you really think it's strong enough to be on the menu? det synes vi jo så. No. Nej. Men, og det går ikke være bedre, end at så udkommer guiden jo så der i februar. Og der falder 3 stjerner i Aarhus. Og vi får den ene, og Gastromé får den anden, og Vesim får den tredje. Og vi er så heldige, at der blev delt 2 Bib Gourmand også, en til Restaurant Herværk og en til Pondus. Så det var sådan, altså det var en ret så fed dag. Og vi vidste faktisk ikke sådan, altså jeg havde sagt til drengene, at hvis vi nu ikke får den i år, så synes jeg 100% vi skal gå sådan hårdt efter det næste år. Og så kan man så spørge, hvordan går man hårdt efter at få en Michelin-stjerne? Det må guderne vide. Men det, vi havde så ikke lige, jeg var ikke sådan lige klar over, hvordan det fungerede det der, hvis jeg skal være helt ærlig. Så vi sad faktisk nede på på Pondus, nede på bistroen, og spiste morgenmad sammen med hele personalet. Og der vidste vi, at det var, der uddelingen, den skulle være. Men så ringer telefonen jo op på Substans, hvor Michael Ellis han ringede rundt og sagde, at du tillykke, du har fået en stjerne. Der var bare ikke lige nogen, der tog den. Så jeg ser faktisk, at vi har fået en stjerne, ved at Ole Troelse, han skriver det på sin Facebook. No, så det er sådan, jeg opdagede det. Og så finder vi så ud af lige bagefter, at Pondus har fået en bib. Og så går det jo bare, det ved du selv, så går det bare totalt bananas. Altså, fik 1000 bookinger det første døgn, og vi havde jo, altså jeg tror, vi havde 11 borde. Ja. Så det er fuldstændig tosset. Men og sådan er det jo også i København, men tror du, det var anderledes, fordi det var i provinsen for endelig? Det tror jeg. Både det, og så det der med, at, at det er nye stjerner. Fordi vi får jo ikke, det er jo ikke, sådan er det jo ikke på samme måde mere, tænker jeg. Ej, jeg prøvede det på år i træk. Ja, det er ikke sådan, wow, Kong Hans har lige fået en stjerne igen. Lad os få booket. Men altså, så det gik fuldstændig amok der, og det var i februar det her, sådan noget, jeg har lyst til at sige 24. februar, jeg lige har fødselsdag. Og Louise var meget gravid med vores 3'er, Hugo, der er født i april. Så det var sådan lidt en... Altså, jeg kan ikke huske så meget for den tid. Altså, det arbejdede bare. Arbejde, ikke? Og man kørte bare fuld smadret med en af hver. Vi havde et rigtig godt hold, og det hjælper jo. Altså, det er jo dem, der tager det store slæb på den der, ikke? Ja. Men der går bare fuld gas i den, og det... Jeg husker det som en mega fed tid. Altså, folk var mega glade. Kan du lige fortælle, hvad en Bib Gourmand er? Jamen, Bib Gourmand er noget, som Michelin-guiden de selv kalder altså noget kvalitet til rimelige penge, og man vil sådan frit oversat til dansk. Så det er jo slet ikke runner-up til overhovedet stjerner? Ikke. Jeg tror, det er sket en gang eller 2. Nå, men det er jo klart, at man ligesom har lige fået smag for det, ikke? Ja, lige præcis. Og det er jo mega fedt, altså det er jo lige præcis det, vi gerne vil have, for den skulle være, så på den måde falder den bare, altså ligesom den skal. Og de fik jo også bare monster travlt dernede, og så går der jo bare, det der skører ved sådan en Michelin-stjerne, det er jo, at altså, der sker så meget med, at man får jo egentlig en Michelin-stjerne for noget, man har lavet, ikke? Eller for noget, ligesom når man vinder en medalje i fodbold, så får man jo en medalje for det, man har gjort. Men det er ligesom om, det fatter kok, ikke? Altså ligesom om, at man så tænker, nu har vi fået en stjerne, så skal vi i hvert fald have nye glas og nye stole og nye ditten og nye den. Og den ramte os fuldstændig også, den der. Ja. Så vi skiftede jo hele restauranten. Det er sjovt, den der. Ja, vi skiftede jo hele restauranten det første år. Plus at man begyndte at få alle mulige tilbud om, vil du være med til det her, eller vil du rejse ud og gøre det her, og komme og lave et kokketræf herover. Og det synes jeg virkelig var, altså, det var virkelig fedt. Man bliver ligesom inviteret med ind i en anden liga. Ja, det gjorde man. Det synes jeg virkelig, man gjorde. Men på den baggrund, lad os lige tage det, fordi det er jo sådan en ting, altså vi har jo snakket om det i vores branche, kokkene imellem i... Altså endelig skete det der, ikke? Altså fordi det, alle har jo gået og ventet på det. Der er måske en i Aarhus, som jeg også snart skal snakke med, som har ventet mere end de fleste. Og han er dårlig til at vente. Men, og det kan jeg sgu godt forstå. Ja. Det kan jeg sgu godt forstå. Ja. Fordi det er jo også spørgsmål om investeringer og penge, og altså, ud over forventninger, ikke? Så det er... Så på det grundlag, så snakkede kokkene og restauratørerne og tjenerne på den sags skyld også om det i mange, mange år, altså
hvorfor, det kan jo ikke passe, at der ikke er en eneste restaurant i Danmark uden for København, der ikke er fortjent en stjerne. Det giver jo ingen mening. Nej, altså. Og det gjorde det heller ikke, og det gør det stadigvæk ikke. Så det jeg vil spørge om det er, altså var niveauet, lad os nu tage Frederikshøj, som det er jo selvfølgelig, og hvad Simmi snakker om. Ja. Det er jo sådan noget, altså Danmark har jo snakket om den restaurant i, altså jeg skulle have 2 stjerner i milliarder år, ikke? Jo. Altså, og det får han sikkert også en dag. Men var niveauet, fordi altså, man er jo nødt til også at ligesom at se ind i det der Michelin-projekt, hvor underligt og mærkeligt, og ja, jeg savner det ikke, lad mig bare sige det. Nej, det kan jeg godt forstå. Så er det da underligt, at man siger, at der er det hele land, altså i Sverige tager man rundt i provinsen, i Tyskland. Har du nogensinde set listen over 1-stjerne restauranter i Tyskland? Jamen, den er så sindssyg. Jeg så også lige, der var kommet, den udkommer i forgårs, der er kommet i hvad? 18 nye, eller sådan noget. Og der var jo 18 nye 1-stjernede, og 4 nye 2-stjernede, og altså helt sindssygt. 3-stjernede også. Og det er ret vildt. Og så tænker man, er der ingen steder i Danmark? Altså ingen steder, ud over lige ind omkring Kongens Nytorv, hvor man kan uddele stjerner. Det giver jo ikke mening. Nej, det gør det ikke. Nej, fordi de er sådan rimelig centreret i København, ikke? Ja. Men så jeg tror egentlig, altså både har folk sådan længtes efter det. Jeg synes egentlig også, altså jeg har altid spist mega meget i København, og jeg synes egentlig, altså jeg synes også, niveauet var til det i Aarhus. Ja. Sammenligningsmæssigt. Ja, det synes jeg egentlig. Der er selvfølgelig, men det er jo selvfølgelig, altså der kan man snakke om, man har favoritter i 1-stjernet, og der findes jo også gode og dårlige 1-stjernet, kan man sige. Det sikkert. Man kan så ikke spise et sted på en 1-stjerne i Danmark, som ikke er god. Det tror jeg simpelthen ikke findes. Det kan man altså godt ramme, når man kommer lidt syd på. Ej, de sidder sgu meget godt i skabet. Det er sådan, når jeg lige, sådan bare lige tænker igennem i hovedet, så der er ikke nogen af dem, jeg ikke vil besøge. Altså, nej, lige præcis. Og man tænker, den er simpelthen for træt. Altså, der er desværre nogen af det, som jeg gerne vil besøge, som jeg ikke har fået besøgt endnu, hvilket også er for dårligt. Men, sådan er det også med mig. Ja, sådan det. Men helt sikkert, så tror jeg bare, at det der med, altså, som du selv siger, så kommer man med i en eller anden klub, eller kommer med i en klub, men man får, det gør man. Ja, man får i hvert fald nogle invitationer til noget, ikke? Og det her er jo altså igen mig mulighed for at rejse og se en masse, og det er jo mega fedt, det der med, at man kan bruge sit håndværk til at komme rundt og opleve alle mulige andre, det er så være på alle mulige andre restauranter rundt om alle mulige skøre steder i verden, og se, hvad de laver. Det er virkelig en fornøjelse. At det her madsnak og fokus på mad og et langt liv med mad og glæden ved mad og have gæster og alt det der, er det noget, du formår at bringe videre til jeres børn? Eller I formår at drive videre til jeres børn? Altså spørger du, om mine børn er kredsende? Nej. Jeg spørger, om de har taget hele det her mad, laver I mad sammen? Kan de lide at lave mad? Har I tvunget dem? Er det sket af sig selv? Eller er de fucking ligeglade bare lever af pomfritter? Nej, nej, de lever ikke af pomfritter. De lever godt, synes jeg. Det er der også nogen, der mener, de vil gøre. Jeg tror, der er mange børn, der synes, de vil leve rigtig, rigtig godt, hvis de levede pomfritter. Ja, det er du ret i. Jeg tror, altså nogle gange, jeg prøver at lade være med at tude ørerne alt for fulde på dem med det der. Altså jeg vil nødt have, at de sådan skal blive trætte af det. Og de skal nok, jeg tror, hvis man sådan, de skal nok få et sundt forhold til mad, tænker jeg, og de har, det der er det skøre ved dem, det er, at de er virkelig gode til at smage, alle tre. Altså har helt vildt, altså både smagsløg og virkelig dygtige. Hvad skyldes det, tror du? Jamen det er nok, fordi de har smagt en masse, tænker jeg, ikke? Men og I har ikke lagt fingre mellem, for de har været helt små? Nej, overhovedet ikke. Jeg er bare fuldt smad. Ja. Og jeg vil sige, specielt sådan nogle, altså alt hvad der sådan bare dufter lidt af, hvad asiatisk mad lapper det i sig, det synes de virkelig er fedt. Jeg forstår det godt. Me too. Ja, hos mig. Men der synes jeg egentlig, at altså, vores store pige altså, laver meget mad, og elsker at bage, og hendes yndlingsfag er hjemmekundskab. Fedt. Ja. Altså, niveauet er håbløst i folkeskolen, jo ikke? Men så, det er jo lige meget. Nej, det er ikke lige meget. Det faktum er ikke lige meget. Nej, men glæden er der, om ikke andet, ikke? Og så er der nogle enkelte ting, som de bare står totalt af på. Altså, de 2 drenge, de kan bare... Det værste, de ved, det er laks, for eksempel. Og så må det... Det kan jeg godt forstå, at der findes jo nærmest kun lortelaks, ikke? Altså. Jo, det er det. Det er altså også, selvom man får noget ordentligt, synes de stadig, det er trælstræk. Men ellers synes jeg... Okay. Jo, helt sikkert. Og der tror jeg bare, at der prøver jeg virkelig at være large omkring, at man ikke skal... Jeg gider ikke tvinge dem i det. Jeg tror, det kommer nok. Og jeg vil også sige, at de elsker at være med til madlavningen. Og det hjælper, det ved du jo også selv. Altså, hvis de selv har været med
til at lave salaten, for eksempel. Så er det svært at lade være med den, ikke? Jamen, det er det. Altså, så føler man sig lidt forpligtet, og det gør de sgu bare, synes jeg. Så på den måde er det fedt. Er der nogen, det vil sige den ældste af en pige? Ja. Og hvad er der ned til den mellemste? 6 år. 6 år? Ja. Holy shit. Nå. Så er det lidt svært at sige. Er der meget forskel? Altså, der er 2 mellem mine, ikke? Ja. Og min søn har ligesom aldrig sådan rigtig fanget det på samme måde, men godt, altså, som min datter, der bare, altså, hun står bare fiske banæsauce og fileter fisk, og altså. Okay. Og har mega interesse for det? Ja, det har hun faktisk også. Ikke, hun laver ikke så meget mine ting, og jeg er fuldstændig ligeglad. Altså, hun er jo blevet så stor nu, at altså, og det skal du glæde dig til, det der, når man som forældre lærer at sige, på hør, det skal jeg jo ikke blande mig i eller bestemt. Nej. Det er sgu da hende, det skal hun styre det. Ja. Men hun laver mad, vi laver meget mad sammen stadigvæk. Hun kommer til at besøge mig, og så spiser vi sammen, ikke? Altså, og så spørger jeg lige, skal vi lave mad sammen, eller skal jeg sørge for noget klar, eller... Ja. Og så gør vi det, og du kan bare sætte hende til hvad som helst, ikke? Så går hun i gang. Det er fedt. Ja, det er så dejligt, altså. Og så lærer hun selv, hun er helt vild med at lave, sindssygt god til at lave sushi og sådan noget, gyoza og sådan nogle ting, ikke? Men hun kan så også piske banæs og sådan noget, ikke? Altså det er sgu nice, når man alligevel synes, der uden at stoppe det ned i halsen på dem, ligesom at de bare får det med, at det sidder inde i deres hoved, ikke? Altså. Jo, lige præcis. Og det tror jeg, det ved jeg ikke, om det er rigtigt. Jeg tror, hvis man propper det for meget ned i halsen på dem nu, så kommer de bare til at leve McDonald's på et eller andet tidspunkt. Ej, det ved jeg ikke, vi gør. Men jeg tror det der med at have et sundt forhold til det, og det der med, at man ikke sådan bliver tvunget til at skal spise alt muligt mærkeligt, eller du ved, spis det, du gerne vil, og så går det. Det er jo svært, når man er kok, ikke? Også når man er ude at spise, og har nogle råvarer med hjemme og sådan noget. Det er sgu svært at lade... Jeg kan hummer i dag. Ja, det er også træls. Jeg kan ikke spise mere kaviar. Men jeg vil sige sådan, at de elsker at komme ud. Altså, det er også sådan, at de har været virkelig meget ude at spise. Og det synes de er det fedeste nogensinde. Det er jo også, når man nu selv synes, at måltid er den mest fantastiske måde at bringe mennesker sammen på, både i ens professionelle liv, men der også, jeg formoder, at der også I har mange gæster derinde. Jamen hele tiden. Ja, det og det ved jeg, elsker også gæster. Elsker at være vært. Og jeg kunne sidde rundt om sådan et bord og spise og drikke fra nu af. Jeg var lige afbrudt af en løbetur eller et eller andet gang, men ellers så kan jeg bare blive siddende. Så kan det være, at der skulle skiftes lidt i gæsterne en gang imellem, men jeg elsker det. Det er så fedt. Ja, jeg synes også, det er fedt. Vi har gæster hele tiden, og så bare nærmest, vores sommerhus er nærmest lavet efter, at vi tager nøglen væk fra folk, når de kommer, ikke? Altså, vi bliver rasende, når folk kører hjem. Jeg hader det. Altså, folk, der ikke bliver sover, de skal bare blive væk. Nå, okay. Så ved jeg det. Men apropos stop ned i halsen, jeg har jo en virkelig, virkelig god ven, en meget, meget generøs og interesseret ven, som elsker mad og vin, og elsker, vi er rigtig meget sammen i det regi. Han laver noget helt andet, lad mig bare sige det på den måde. Men han prøver jo at stoppe det her frygtelige fludium, der hedder naturvin ned i halsen på mig. Og det er jo ikke sådan, det er ikke sådan, jeg altså bare sådan af princip siger, det gør jeg ikke. Men jeg har simpelthen fået så meget, der smager så fucking dårligt. Altså. Og jeg forstår det simpelthen ikke. Du er jo klassisk vinuddannet i din tjeneruddannelse, kan du sige. Ja, må man sige. Men jeg svang dig vel med over, og også når jeg lige kigger sådan på menuer og vinmenuer og sådan noget, og også, som jeg kan huske det, lidt mere over i lidt mere moderne. Jeg synes sgu, vi har sådan et meget godt, et sundt forhold til det, synes jeg egentlig. Jeg er ikke sådan, jeg er ikke fanatisk. Men jeg kan godt, jeg synes, der findes rigtig meget naturligt, som smager godt, men også smager rigtig godt. Men jeg har også fået rigtig meget, der smager rigtig dårligt. Altså, jeg synes, vi har også, men jeg synes, vi er igennem den periode, men jeg synes, vi har haft en periode, hvor det jo ligesom om, at det har du også hørt før, sådan skal det smage, ikke? Og det skal ikke smage sådan, hvis det smager dårligt. Ja, nej, men jeg tror, at der er nogen, der er slået afsted med noget, som måske ikke... Men det er ligesom om, at mange er blevet meget bedre til at lave vin, synes jeg. Ja, men, og det er også det, at sige, det er jo ikke noget princip på den måde. Nej. Men jeg har det svært med, at der er en generation, og det kan være, du kan hjælpe mig med at forstå det her. Altså, der er en generation, som ikke har den klassiske vinopdragelse, som ikke har smagt de store ting, når de er gode. Der er jo også masser af klassisk vin, der er frygteligt og forfærdeligt og billigt og dårligt lavet. Alt muligt. Så nu snakker jeg om de gode ting, ikke? Ja. Men hvis man ikke har den reference, ligesom, altså, hvis man synes, at og nu stiller jeg på spidsen, og det er ikke for noget, men altså, hvis man synes, et glas vin, der smager meget eddikagtigt, og har perler ovenpå og sådan noget, at hvis man synes, at det er det eneste rigtige, at hvis man det, man er opdraget med, uden at have smagt de andre ting også, så vil jeg synes, det er et problem. Altså især når det begynder, når det kommer ind på restauranterne og skal rådgive andre mennesker om det.
Ja, men det er jo også godt, altså det er jo godt generelt, specielt den der med, at hvis... Altså det er svært at komme ind og ikke vide ret meget om vin, og så sige, jeg kunne godt tænke mig noget Chablis, og så får du, hvis du så får det, du lige taler om der, fordi det er det Chablis, der er, så synes jeg, det er et problem. Altså fordi man kan bare ikke forvente, at folk altså kender det, eller ved at sådan smager vinen her, synes jeg. Når det så er sagt, så synes jeg, altså, jeg synes fandme, der er mange, der er gode til at lave naturligt juice, som smager voldsomt godt. Og vi synes også, jeg blander mig slet ikke i vinmenuer, men vi har meget, som hvad skal man sige, altså, som er lavet naturligt, men som hvis jeg fik bind for øjnene, så ville jeg bare tænke, det var hvide Bourgogne. Ja. Der er bare ikke tilsat alt muligt skrammel. Men jeg er lidt enig i det. Nu er hvid Bourgogne så heller ikke der, hvor der er den største diskrepans mellem kvalitet og det, der ikke er. Nej. Hvad hedder det? Men jeg vil godt give dig ret i det, som du siger, at man har sådan et eller andet, man har sådan en basisviden, og man har selvfølgelig læst nogle vinbøger og ting og sager. Der tror jeg nogle gange, at det er et problem. Jeg har også prøvet med sådan helt unge tjener-elever, som virkelig sådan er naturlige. Og det er fedt, for det er jo fedt, når de går op i det. Men som sådan, netop hvis man siger, at de får et glas, lad os bare for før sige, hvis de gav dem et glas Salon 90, så vil de ikke synes, det smagte godt. Så sender de bare videre til mig. Ja, så drikker jeg det bare også. Men, det smager godt. Ja, det smager virkelig godt. Og det tror jeg tit, det kan godt være sådan lidt et problem. Så jeg tror faktisk, at ligesom det der med, at man har en basis grundviden, for eksempel fra lad os sige, det, på kokkesiden kunne det være det klassiske køkken, ikke? Altså, det er bare fedt at vide, at det er sådan her, man gør tingene. Det er jo referenten, ja. Eller og så kan du altid bare bygge på. Ja. Altså, du ved, hvis du er sådan god til at lave... Man bare nødt til nogle referencer, ligesom man kan bruge til noget, ikke? Og nu hører jeg, selvfølgelig fordi jeg selv er gammel, det er klart, og selvfølgelig fordi jeg selv kommer fra en anden opdragelse, og har en anden vinsmag end så mange andre. Men jeg synes bare, at jeg undrer mig bare over, når man tænker på, at det også er indtjening, og det er penge, og det er økonomi. Ja. At når jeg hører mine kunder, og dem jeg træner, og dem jeg omgås, som har mange penge og bruger mange penge i modsætning. Altså, jeg bruger også mange penge, jeg har ikke mange, men det kan være, fordi jeg bruger dem. Altså, når de kommer ud, og jeg anbefaler dem restauranter for eksempel, ikke? Eller restauranter, der er i vælten, og de er ude og synes faktisk, maden smager skønt og dejligt og velproportioneret, alt det der, ikke? Men det er da naturvin. Nå, så bliver det... Så jeg synes bare, jeg synes, at det er ærgerligt. Altså, hvis man ikke har... Altså, hvis man ikke... Der er jo ikke nogen, der siger, at man skal læfle og kun tage alt muligt... Overhovedet ikke, nej. Men jeg tror også... vin for... Altså, hvis man ikke selv bryder sig om det, for man skal jo ikke sælge noget, man ikke bryder sig om. Enig. Men jeg mener også bare, det er ikke sjovt, at ens gæster går ud og siger ud i byen, så var det noget maden var super godt, tjenerne var rigtig søde, og restauranten var fedt, men deres vin var jo fucking sprøjt, altså. Ja, altså jeg vil sige, vi har kørt sådan, altså vi var nok de første i Aarhus, tror jeg, der sådan begyndte på økologisk og naturlig vin og sådan noget. Og nogle gange slap vi rigtig godt afsted, men jeg synes, at andre gange gik det måske knap så godt. Og nogle gange var gæsterne helt vildt til det, og andre gange var de så ikke. Der hvor vi ligesom er nu, det er, at vores vinmenu er... Jamen, det er sådan en god blanding. Det meste er øko, og noget af det også... enten så er det øko eller bio, det hele, ikke? Eller naturligt. Det er sådan lidt forskelligt, men der er ikke noget, der sådan stikker af. Der er ikke noget, der er mærkeligt. Nej. Og så har vi egentlig bare vinkortet, fordi vi har en god blanding. Og det er jo fint. Og der vil jeg sige, for vi har også ret mange, der kommer, som så kommer, fordi de gerne vil drikke noget sådan lidt semi-flippet naturligt, som de måske har set, at vi har. Og så har vi rigtig mange, netop som du siger, rigtig mange med slips, der kommer om tirsdagen, som bare gerne vil have noget Bourgogne, der bare skal smage pissegodt. Hvid Bourgogne, og så rød Bourgogne. Ja, og så skal vi jo egentlig bare holde vores kæft, og så skal de gerne være hjemme klokken 8:30 eller noget. Og det synes jeg også, man skal kunne løse, fordi jeg har den også sådan, man kan stå med et ben i begge lejre, ikke? Og jeg synes også, at du kunne jo godt finde på at fravælge en restaurant, hvis du ved, at der er ikke noget vin, du gider drikke. Jamen 100%. Ja. Altså, der er mange restauranter, hvor jeg siger, altså, jamen, der er restauranter, der er også restauranter, hvor jeg holder af at komme, hvor det er et problem for mig. Altså, hvor jeg drikker bare cocktails. Altså, ja. Jo, og det er jo netop det. Det bryder jeg mig ikke om. Altså, jeg bryder mig ikke om at være tvunget til det. Nej. Og der kan man sige, der kan man jo stå i begge lejre, ikke? At man kan sige, at man er vild med traditionel vin, men man spiser det ikke, fordi de har naturligt, eller omvendt. Ja. Så jeg synes egentlig sådan, vi har i hvert fald valgt at sige, at altså, jeg gider ikke skændes med nogen om det, jeg gider ikke høre nogen, der sidder og synes, at vinen er mærkelig. Altså.
også på vinmenu, ikke, hvor man skal være... Det kan godt være, at man har konstrueret en ret, hvor det som passer godt, jo. hvor en ret kan have et udtryk, ja. hvor hvad skal man sige, en naturvin, som måske ikke er så... Altså, eller langt fra det traditionelle, kan give en god mening. Ja. Men der er også sådan ligesom... Der er det lille spillerum, ikke, man ligesom skal holde sig indenfor. Enig. Helt enig. Fordi det er jo i sidste ende et spørgsmål, men ikke fordi man skal læfle for tingene. Altså, jeg kan da også huske det med, altså... I starten af 90'erne, ikke? Altså, i slutningen af 90'erne. Hvorfor kørte vi Kong Hans? Hvorfor kørte I oksemørbrad på? Hvorfor har I det der hummersuppe på? Og sådan noget. Det er fordi, det er der rigtig mange gæster, der gerne vil have. Det kan de virkelig godt lide hos os. Og så var der så kom der lige pludselig en krise, ikke? Og alle lavede mad med menuer med fra deres hjerteblod, og det var kun gede. Så var det ged til hovedret, og det er jo også fint. Bestemt. Altså, men der skal love for, at der var en masse restauranter, der lige pludselig i den første krise der 2001-2002, når det var, ikke? Der røg med mange oksemørbrad på hovedretterne på de forskellige restauranter rundt omkring, ikke? Altså, ja, det må man bare sige. Fordi det er jo rart at have noget, så der ligesom alle, der kommer, synes, at det er fedt, ikke? Jo, enig. Ja. Nå, jeg er bare gammel. Nej. Lad os lige runde den sidste lidt alvorlige ting her. Vi står med en branche, der har gigantiske udfordringer. Der er sindssygt travlhed. Folk har røven fuld af penge. Alle mennesker går op i restauranter og ved, hvad der sker, og det ene eller andet vil gerne ud at spise. Og det er super. Det er rigtig super. Der er bare ikke nogen til at servicere dem. Der er ikke nogen til at lave mad til dem. Hvad fanden er sket? Ja, det er jo et kæmpe problem. Altså, vi er heldigvis så... på substans er vi så privilegeret, at vi har ikke problemer med at få kokke i hvert fald. Du kan bare sende nogen videre min vej. Jeg har et par stykker, der godt kunne bruge. Ja, hold kæft. Jeg kan betale for det. Ja, men det synes jeg faktisk... Der er vi, på den konto er vi heldige. Men på servicesiden er det et kæmpe problem. Vi søger blandt andet... Altså, jeg søger en restaurantchef nu, og jeg har ikke fået en eneste ansøgning. Hvis nogen sidder derude nu, vi taler fredag den 11. marts 2022. Det kan jo være, der nogen, der sidder og hører det i 2027. Det ved man ikke. Der mangler nok stadig. Så mangler René Mammen en restaurantchef på substans. Ja, det gør. Jeg betaler godt. Ja, for sandt. Og det er bare et kæmpe stort problem, og jeg har svært ved at se, hvordan vi skal løse det. Altså, har vi sovet i timen, eller er det noget, der er opstået i covid-19, eller er det en blanding? Jeg tror, det er en blanding. Altså, jeg synes sgu, der er mange, der har gået hjemme i covid-19, og så, som aldrig kom tilbage. Altså, som egentlig... Men andre fag mangler også folk. Altså, er der nogen, der har oprettet koncentrationslejre, hvor folk må slå ihjel? Jeg tvivler, men det håber jeg sgu ikke. Men jeg tror, der er mange, der måske har fundet ud af, eller eftersøgt, eller startet noget selv måske, når de her. Så er de gået hjemme og fået lidt løn stadigvæk, og så dyrker man den der anden interesse, man måske har, så kan det måske blive til en virksomhed, eller man finder ud af, at man ikke gider arbejde om aftenen, eller... Jeg tror, det er sådan en kombi, men når det så er sagt, så har jeg også sådan en idé om, at vi også er flere på restauranterne, end... Altså, jeg tænker også, de er flere på Kong Hans i dag, end de var, da du var der. Ja, i perioder, ja. Så jeg tror også sådan, at de forskellige restauranter skal bruge flere hænder. Og der er kommet mange flere restauranter, ikke? Jamen, det er helt sindssygt. Vi sidder lige og snakker om, for nu skulle jeg ud og spise af, sidder lige og snakker om, hvad mangler lige at spise på i København? Altså, listen er jo lang, men udsøgt. Men der er jo, jeg kan nævne 15 restauranter, som jeg vil dø for, eller som jeg virkelig gerne vil spise på, som er kommet inden for det sidste 1,5 år nærmest, altså. Der er virkelig mange. De popper op hele tiden, og det er det samme i år. Altså, det er ud over det hele. Så jeg tror også, at det har noget med det at gøre. For man kan sige, de kokke og tjenere, der starter de steder, de har jo altså haft et job på en anden restaurant. Så alle de nye steder trækker jo altså også folk. Ja, sammenholdt med, at der er jo ikke nogen tilgang. Der er jo ingen, der bliver gået i lære som tjener mere. Nej, men jeg har en tjenerelev, og hende er jeg meget glad for. Men det får vi heller ikke. Der er godt nok også langt mellem snapsene der. Ja, det er helt utroligt. Ja. Altså. Og det er jo stort med, heldigvis findes der jo mange ufaglærte tjenere, som så tager sommelieruddannelse og det ene eller andet, ikke? Men det er bare lidt skræmmende, at der ikke rigtig er noget basismateriale at bygge videre på, ikke? Altså, så der kan man jo sige, at der har branchen vel sove lidt i timen, og kan man ikke stille spørgsmålstegn ved, jeg tror, der er nogen gennemkørlede børn, der siger, jeg er blevet curlet hele mit liv, jeg tror, jeg gerne vil være tjener. Altså en, der skal sørge for, at andre har det godt. Ej, jeg tror ikke sådan, det tror jeg ikke. Altså, og det er også, jeg synes jo, det er faktisk også løgn, ikke? At nu siger jeg, at vi ikke har fået en eneste ansøgning. Jeg har faktisk fået en ansøgning. Og det var fandme tankevækkende, synes jeg, at det var jeg fik simpelthen en ansøgning af en, som søgte en restaurantchefstilling på en Michelin-restaurant, som hun bare lige havde det ved siden af sit jurastudie.
hvor man bare tænker, altså seriøst, altså, er det sådan, man bliver kigget på fra andre brancher? Altså, at man tænker, man kan besidde sådan en stilling ved siden af et studie? Det er jo fuldstændig hul i hovedet, synes jeg. Altså, det er ligesom om, at man sådan, nogle gange kan jeg godt føle, at der er nogen, der kigger på den der tjener, som om, at det er sådan en amerikansk tilgang til det, ikke? Altså, lidt ikke. Altså, hvor det er sådan, om det er bare sådan en, der kan... Du kan gå med en tallerken fra A til B, og det må man bare sige, det er det jo ikke. Altså, det er jo voldsomt interessant erhverv. Altså, ja, det er det. Det er også... Man kan se, at for nogle af de... Altså, både de tjener hjælpere, vi har jo rigtig mange hjælpere, det har I formentlig også. Jo. Altså, som jo netop læst. Ja. Som var super fucking bright, ikke? Og jo, må man jo også bare sige, nogle af dem var jo meget længere fremme i skoene, end det faste personale, vi havde, ikke? Altså, ja, det er jo... Hold nu kæft, de er jo gode, ikke? Altså, og det er jo en kæmpe, og det skal bare lyde til, at hvis der sidder nogen, som ikke er kok, eller tjener, eller opvasker, eller restauratør, og hører det her program, så er det jo, altså, og som læser, så er det jo en sindssygt god indsigt i mennesker og arbejde i restauranter, altså prøve at være tjener, eller hjælpe med at servere, ikke? Altså, ja, helt vildt. Ja, og det er fedt, altså. Jeg synes, det er et fedt job. Ja, det synes jeg også. Mamsen, vi er være færdige, men jeg skal da lige give dig muligheden for, ligesom alle de andre, der er inde i programmet her, at benytte dig af den kendskærning, at det er jo sådan, at kokke har jo af en eller anden mærkelig årsag en stor stemme ude i samfundet. Der er mange, der hører på os, og der er mange, vi bliver hævet ind til alle mulige ting og sager. Hvis du skulle bruge din store kokkestemme til et eller andet fedt, som du blev husket for, der måske vil ændre nogle ting, eller få folk til at stoppe op og tænke over nogle ting, hvad skulle det så være? Jamen, det er fandme simpelt. Altså, det skulle helt 1000% være at sørge for, at vores næste generation sørger for at få lavet noget mad. Altså simpelthen, basic knowledge på, at man tør røre ved en fisk, og at man, råvarer, sådan helt basic råvarekendskab, en lille smule tilberedningsmetoder, altså, så man kan lave mad. Ja, salt og peber, hak lidt oregano, du ved, whatever. 2 dråber solsaft. Ja, lige præcis. Altså sådan, fordi det, altså, nu kan jeg jo så høre, at du har en datter, der jo virkelig kan det der, men jeg tror fisk med det kommer til at gå tabt, og det kan jeg jo se rundt om, altså bare rundt i min, omgangskreds. Jeg omgiver mig med jo, altså ud over en masse branchefolk selvfølgelig, så dem, der så ikke er i branchen, der er jo mange af dem, dygtige, intelligente mennesker med højt betalte jobs og velfungerende. De har 5 retter at byde ind med, ikke? Og de 4 af dem, de er fars. Og kom I over til os i aften alligevel, det er fint. Ja, det er præcis. Det vil jo så ikke tage vin med. Og det er jo skræmmende, synes jeg. Altså, fordi så har de det der repertoire, som de så giver videre til deres børn, som så glemmer 2 af dem, så har de så kun 3 retter. Altså, jeg tror, det bliver et kæmpe problem. Jeg laver mad til de her mennesker, jeg træner med, ikke? Altså, og vi sidder jo hver gang, og det er de samme råvarer, jeg bruger, som dem, de kan gå ned og købe, ikke? Mm. Altså, og når jeg tager en salat med 5 ingredienser i, hvor de sidder og siger, kæft, det smager godt. Hvorfor en dressing har du brugt? Ja. Salt, peber, citronsaft, olivenolie. Ja. Altså, det er det, jeg har brugt. Det er det, der gør forskellen. Ja, det er præcis. Det er, at jeg kan bruge salt, peber, citronsaft og olivenolie. Ja. Alt smager, hvis det bliver tilberedt ordentligt, alt smager bare lidt bedre. Ja, jeg mener. Salt, peber, olivenolie og citronsaft. Ja. Kogte bønner, kyllingebryst, rødspættefilet, millionbøf, altså alting. Altså, jamen det, ja. Og den er bare ikke længere. Altså. Nej. Og det tror jeg, det håber jeg, det ved jeg ikke, om jeg håber, men jeg tror, det bliver et problem. Det kunne jeg godt tænke mig, man kunne. Det er et problem. Ja, det bliver det. Og du er ikke den første, der har sagt det. Er det rigtigt? Ja. Nå, hvor sjovt. Det var det, der stod på Mise en Place-siden i dag, og vi ved nu alle sammen en lille smule mere om René Mammen. Måske også René Mammen selv. Ja, det kan være. En stor tak skal lyde til jer lyttere, der endnu en gang har forsaget Flow-radioen og foretaget et aktivt valg om, hvad I vil øre til. Og der er også en kæmpe krammer til GastroTools, som sælger det nydeligste og ikke mindst nydeligt prissatte køkkenudstyr. Her finder du kogegrej i jern og støbejern, japansk inspirerede køkkenknive med kerne i VGT-stål, læderforklæder, skærebrædder, pincetter og ikke mindst Danmarks smukkeste og mest effektive tyndskralder. Er det rigtigt? Og med de ord, så siger jeg tusind tak til i dag. Det var fedt, du gad at køre hele vejen over. Tak fordi jeg måtte komme. Hils dig hjemme. Og i lige måde. Vi ses. Ses. Morgen.